Niels Becker. Ja tak. Velkommen til studiet. Tak Mark, tak fordi du måtte komme. Ja, selv ja. tak da. Niels, øh, kan du ikke lige kort øh, introducere dig selv og fortælle hvem du er og, og hvad du laver? Jo, det kan jeg sagtens. Jeg hedder Niels Becker, og jeg er 42 år gammel, og øh, jeg er nok mest kendt for at aldrig have gået op i noget som helst andet end biler. Biler er mit liv, ja. og øh, jeg er så heldig, så jeg er jo der og er endt med at, at være en del af High Cars, øh, og jeg har også startet det. Øh, og, øh, og det lever jeg af øh, mest, altså primært kan man sige, at beskrive min passion om biler og, og Heian Kars, det kan vi nok komme ind på senere, men det er jo sådan blevet, det er mange ting efterhånden. Øh, så det er fedt, jeg har, jeg har et fedt liv, ja. det må man gerne sige. Ja, og det, <laughs> ja. Og det går skide godt med Heian Kars også jo. Ja, altså, det gør det. Ja, jamen, jeg kan jo sådan med, med mega sådan både ydmyghed og stolthed sige, at vi er, vi er, fem fuldtidsansatte, der, der, ja, der passer her en kasse. Ja. Jeg har sgu ingen fuldtidsansatte. <laughs> nej, er, nej. Det er en freelance. Ja, nemlig. Men, men øhm, man kan sige, jeg tror, jeg har jo også en baggrund, hvor jeg også har nået at have en masse år i, i, sådan i det, kan man sige, det professionelle erhvervsliv. Uh, så jeg har en lille bitte smule erfaring med at drive forretninger i, ja. i forvejen. Og jeg kommer til sådan en skillevej, hvor jeg bliver nødt til at sige, at vi taler om det lige, vi gik i gang, Mark. Enten så, altså, all or nothing. All in, eller anden ja, ja, præcis. Inden ja. så gør man det 100, ja. eller så gør man det skor ud, ikke? Ellers, ellers er det ikke noget for mig. Nej. Æm, og, øh, og jeg synes, jeg, sådan, jeg fik muligheden øh, for, at jeg kunne, få, øh, jeg kunne sælge min bilforretning fra, og ja, den her gård, du var også ude og besøge mig på den gård. Ja. Øh, ja, den solgte jeg også, og flyttede parcelhus øh, i stedet for. Ja. Og så tænkte jeg, jamen øh, nu skal jeg have en på skallen, <laughs> med med en Kars og ja. så, øh, så er det jo lykkedes. Så det, øh, det er det, vi bruger vores grudt på, øh, mig og fire andre. Så det er mega fedt. Jamen, det er pissfedt. Altså, jeg, jo, jeg følger jo også med øh, ja. på kanalen øh, til tider jo. Og, ja, ja. Og, og vi kender jo hinanden i forvejen. Ja, det gør vi nemlig. Så, ja. så, så vi har jo lavet noget for, det var fire år siden. Ja, er det ikke det? Det jo. var før corona i hvert fald. Jeg, tæller altid. jeg kender du den følelse, Men sådan tæller ting før corona. Det ja, kan jeg bare bare huske. ændrer jo det ændrer jo bare alt corona. Ja, altså. Fuldstændigt. Ja. Øh, men jeg ja, er jo også heldig, så, så du, øh, du tog med os til, til Sjælland en gang, hvor vi skulle lave en busbil af part 2, og, øh, og jeg tror også, jeg takker dig dengang for det, men det vil jeg også gerne gøre igen, for at man det. det var jo ingen ulempe, at du var med. Ja, <laughs> det var mega fedt og mega hyggeligt, og, og også, kan man sige, en lang dag. Det var en fed dag. Og det var fucking fed dag. Og jeg vil også sige, Niels, at du var nok skyld i, at jeg selv sprang ud i dengang og fik min AMG, fordi da ja. jeg var ude at prøve uh, uh, GTS'eren efter, så... Ja, ja der var øh, du solgt. Der var jeg solgt, og da jeg, da jeg fik at vide, at jeg kunne få en C63 S med, uh, med samme motor, ja. ikke? Og, Samme er man altså ud over formen og, og måden, de kører på. ikke. Altså, så, jo, jo. Og, så gik der ikke lang tid uh, fra A til B, så skulle jeg have den bil. Yeah. Så, uh, så det var også en oplevelse. Ja, og hvordan. Altså, det var fedt, men, men, men var det egentlig sådan. Var det dig? Det var Ja, eller, det, det, det var mig, og ja. at have sådan en bil, men uh, det var ikke uh, min pingpong var ikke glad for det. Nej, det det, det det er i hvert fald kan vi sige, en prioriteringssag <laughs> <Ja>. <laughs> i høj grad. Uh og, og, og rulle i dyrbiler, men, men det, det er ligesom sådan været, som sagt, så jeg er 42 år gammel, jeg fik min første sådan, ægte fede bil for 20 år siden, øh, Volvo 850-T5, og det er måske ikke sådan. Jo, hvad virkelig. siger du? En Volvo 850 oh, i sin T5-udgave, og nu skal du bare spole tiden tilbage til, til, hvor du ikke var særlig gammel, jo. Øh, og der var det altså en karret øh, dengang, øh, med det minne var 200. den lavede 280 hester dengang, det var så det sorte ja, for øjnene, bare, ja. og det var helt sindssygt. Øh, men der, der er sket meget siden med biler, men, men øh, det har bare, bare været ekstremt bid af, og så har jeg prioriteret det, så er der mange ting, jeg ikke gør. Øh, jeg går ikke op i tøj, jeg går ikke op i en skid, øhm, og, og vi tager ikke på skiferie, og alt det andet. altså så det, så det er bare sådan et, at... det er all in, uh... Men, altså biler, bil, det er bare mig, og det, ja. det, det synes jeg, det den luksus vil jeg have, øhm, så er jeg også så heldigt, så jeg kører i Mercedes E63 ja. S AMG. Ja, jeg så den godt lige ude Ja, lige ja, ja, præcis. Ej, det, var, det var chef. Ja, ja det er sgu okay, chef. Men hvordan startede det, Niels, alt det her med biler? Altså, hvornår kom du i gang? Altså, hvis vi lige starter helt fra starten af. Altså, vi altså, alt sådan, sådan øh, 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 vi kan sige min livshistorie. Ja, <laughs> ja. Fordi, kom med den. Den er, den er jo centreret meget rundt omkring biler. Jamen, jeg er jo ligesom dig, født i Randers. Ja, øh, Broby. Ja, det er det blevet, i ja. hvert fald. Øh, i 1980, det er hans år. Øh, på det tidspunkt der har min far en bilforretning, øh, og der bruger jeg øh, øh, mit liv fra, for jeg kan gå. Men øh, Derudover også et autoværksted har han også. Øh, og, og jeg tror, jeg, sådan, jeg begynder i hvert fald at kunne huske. Det er fra cirka 1987, så det er jeg så altså syv år gammel. Der får jeg min første bilreview. Øh, Bilerevyen er et sådan opslagsværk, hvor alle de nyheder, der kommer det år med biler. Øh, og der kan jeg huske, at der, der sidder jeg og tænker, at nu, jeg, synes, jeg skal jo bedre til at lære leser, for at læse, for forstå, hvad der er, der står om bilerne. Øhm, Klart. Og, øh, og ja, så, så der går jeg sådan sin slaviske gang, og så åbner min far et autoværksted i 89 i, i Aarhus. Øhm, og det er derfor, jeg lov til at komme med på værksted, hvilket lyder fuldstændig vanvittigt. Men som ni øje, der står og skifter dæk, ikke jul, men dæk på dækmaskiner, ja. øh, og får fingrene at klemme og alt, alt muligt lort. Øhm, men, men øh, og, og øh, uden han ved det, øh, hjælper også med at køle biler ind på værkstedet, og så ved det nok også lige tidligt nok. Det gør man nok ikke i 23. Det, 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 er sgu meget normalt. <laughs> det er past, det, er, der... det er sgu helt standard. Ja, altså det synes jeg da. Ja, men øh, det er helt klassisk, og jeg går til motorlærer på ungdomsskolerne, og øh, jamen altså, alt med biler, jeg starter for min første motocrosscykel, da jeg er 11 år gammel, og... knalder øh, knaller, der jeg hele tiden haft undervejs, fra jeg er syv, eller sådan noget. Så det, Biler, eller ja, alt med motor, alt med motor. Æ, er jeg bare uh, bid af. Uh, jeg, jeg kan stadigvæk i dag bare føle glæde over uh, motorlyd og du, udviklingen af, hvordan får man den til at lyde sådan, og alt sådan noget. Det, det, er, det er hele min identitet. Men jeg tror, at uh, tiden går, og jeg uh, arbejder bare som fejdreng, mens jeg går i skole. Uh, mm. På det tidspunkt har han også et autoværksted i Randers, uh, og cykler derud hver dag efter skole og hjælper til, uh, som man nogle gange kan. Så går jeg lærer efter 9. klasse som automekaniker, og der har jeg en periode i mit liv, som, det er jo en del af min historie, men det, det, det går sgu i lort. Uh, det hele, jeg er, uh, jeg kan simpelthen ikke sidde stille, jeg kan ikke koncentrere mig, uh, og det er, det er ikke at kunne koncentrere sig en rigtig dårlig egenskab, hvis du gerne vil være mekaniker, uh, for der skal du have tålmodighed. Det bliver du simpelthen nødt til. Hvis du skiller en motor ad, så skal du ligesom også kunne samle den igen. Men var det ikke i skolen, du ikke kunne koncentrere sig? Altså, ja, men det var faktisk også... Uh, ja, Nå, men det var, jeg var heldig, uh, i skolemæssigt gik jeg på Randers lille skole. Jeg gik på sådan en fingermalerskole, sådan en friskole, ikke? Ja, og okay, uh, det er meget ja, godt, jo. Ja, nemlig. Så, så det, det, var egentlig fint nok, men jeg ligesom kunne sådan komme ud i virkeligheden bagefter det. Uh, jeg var dårlig til at indordne mig. Uh, og uh, så tænkte jeg, uh, fuck det, det gider jeg sgu ikke det her. Jeg, uh, jeg tager på handelsskolen i stedet for, fordi at jeg kan i hvert fald finde ud af at tale med kunderne. Ja. Uh, så kommer derop, og der kan man sige, som, vi lige, som du sagde før, Randers er en god by, men i 90'erne var Randers ikke, det var ikke sådan super fantastisk. Nej. Så der kom jeg et helt forkert sling, og, og, jeg har sådan virkelig sådan et, et halvt halvårs tid i mit liv, som jeg er meget lidt stolt af. Konsekvensen af det er, at mine forældre sender mig til Israel. Til jeg skal, til Israel? Ja, jeg skal Hvorfor væk. I Israel? Jeg havde to valgmuligheder. Min mor var, hun pensioneret, der vi blev til Ja. Øh, og hun, jeg kan tydeligt huske, hun tager mig med ned på biblioteket øh, i Randers, mm. og så finder hun sådan nogle opslagsværk, og så siger, der er to muligheder her. Du skal væk fra den her by. Og øh, du kan vælge, om du vil være frivillig på et plejehjem i London, eller om du vil øh, til Israel og arbejde som frivillig dernede. Det var da, hvorfor var der ikke flere valg? <laughs> jamen, det ved jeg sgu ikke. <laughs> øh, det var lidt for internettet rigtig braget igennem i ja. 90'erne. Og så siger jeg, hvor er der bedst vejr? Det var Israel. Klart. Og så flytter jeg til Israel og boede der et år. Øhm, ja. og øh, plukket øh, avocado og mango <laughs> og, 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 alt muligt no. andet, arbejdede som frivillig. Og det gjorde sådan hele forskellen for mig, for det, jeg kom hjem, da jeg var 18, og så var jeg blevet voksen. Ja. Øhm, og det ja. trængte jeg i den grad til. Så, så, det, turen til Israel, det forandrede dig? Fuldstændig. Altså, hvad skete der i Israel? Jamen, jeg er lidt konsekvenser, Mark. Øh, jeg, jeg, øh, jeg ja, måske stadig ikke, men var i høj grad en rebel, øh, og ville ikke sådan finde mig i ret meget, og, øh, og øh, der var en episode dernede, som jamen, den er heller ikke stolt af, men lad os nu bare sige det, som det er. Det er jo en del af min historie. Øh, jeg blev kærester med en, med en pige en dansk pige dernede. Ja. Vi, det, er, vi boede noget, det er noget af den kibbutz, det er ikke sådan særlig populært mere. Ja, det kender jeg, jeg godt, ja. ja. Kibbutz betyder sammenhold på hebraisk, og ideen det er, at vi alle er lige, vi bor i sådan en landsby. Der var 300 indfødte, og så var der ca. 25 frivillige fra hele verden. Okay. Vi boede sammen også frivillige, så arbejdede vi dagligdagen, og så festede <coughs> vi hygger os om aftenen og så videre. Det var mega fedt. Men der er en aften, hvor jeg er skide fuld, og øh, det var vi også om aftenen. En flaske ja, ja. vodka kostede 9 kroner, du ved, alt var fedt. Um, det var lækkert i gamle dage. Ja, det var fantastisk. og en flaske cola, den kostede 12 kroner til blandt op med, så det, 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 sparede vi jo på. Så vi blev hørende fulde, og så en dag så ser jeg, at hende er min kæreste. Jeg, jeg er sikker på, at jeg ser hende gå ind Øh, du ved, i, en hytte med en, med en anden fyr. Øh, og du ved, og, så og du løb... fandt din kæreste nede i Israel. Ja, en dansk pige, jeg finder dernede, og så Holder hun er også en arbejde som frivillig. Det er sikkert sammenhæng. Ja, nemlig. Ja. Og, øh, og så brager jeg ind og vælter døren og det hele, og jeg var skide fuld, så det var sgu ikke min kæreste, var gået derind. Og det var sgu Bettina, du ved. når hej. <laughs> <laughs> og, øh, men, men der så mærker jeg konsekvenserne, for så blev så anholdt dernede. Op. Ja, og det det, var, de, kom, de kommer bare med en Uzi. Det ved jeg, det er jo de israelske uh, ja. uh, Og så bliver jeg sandholdt. Uh, og der lærte jeg ligesom, du ved, Nå, så du kan ikke bare tage dig. Uh, så du har lyst til. Nemlig, det går ikke. Liv har konsekvenser. Ja. Og <laughs> din handling har konsekvenser, ikke? Altså, Sådan er det. Ja. Uh, og, uh, så, ja, så, og, og så må jeg jo ringe hjem til min mor, inden for, <laughs> inden for politiet uh, <laughs> i den lokale by. Ja, øh, lille Danmark. Ja, øh, ja, øh, øh, og det ja, og se, at og øh, det, var også, det var før mobiler jo, du ved, så er det ja. lige, lige låne den der, ligesom fra filmen, ikke? ja, fastnet til. Ja, du har et, et opkald ja. her, og så skal jeg betale øh, et urimeligt beløb, for at have smadret den her dør, og du ved, og så kan jeg blive løsladt, og, og så bliver det, og så øh, blev bliver smidt ud af den her kibbutz. Nå. Du kan ikke bo der, hvis du ikke opfører det ordentligt. Nej, ja, det er klart jo. Ja, det er sådan set fair nok. Øhm, men der, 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 tror jeg ligesom, du ved, der faldt fem øren for mig. Ja. Så det, det går ikke, det her. Øhm, så kom jeg jo hjem, og, øh, og så, øh, så var jeg heldig, at min, min far han havde en kæde af og han, han tilbød mig et job i Aarhus på et autoværksted dernede. Og... Altså hans butik? Ja, i hans butik og øh, fik der også en, altså en, en, værkførerstilling som 18-årig. Så, så du, han, han, havde, han havde jo tiltro til mig. Hvad er en værkførerstilling? Uh, det vil sige, at du passer værkstedet. Det okay. vil sige, du tager du, du kunderne. Du ja, du tager, ja. Ja, ja afdelingsleder. Ja. Uh, det skulle da vildt nok. Ja, det var helt sindssygt. Ja. Uh, jeg fik også minimumslønnen, kan jeg huske. Så jeg blev ansat til 15.000 om måneden. Og så var der provision. Var, så hvis jeg kunne generere penge, så var det mere til mig. Klar, og det. jeg kørte max-provision. Ja. Uh, så det var fedt. Ja. Han sælger kæden med autoværksteder, og jeg er ligesom sådan, prøver at finde en anden vej i livet. Og så er jeg heldig, så kommer jeg ind i, øh, i en dækgrossistverden. Jeg startede faktisk her i Aalborg ved noget, der hed Vigolavsen Autogummi, øh, okay. øh, ude i Aalborg Øst. Øh, og, øh, og så sådan karrieremæssigt så har jeg været død heldig slash flittig. Det ved du, det hænger lidt sammen nogle gange. Ja. Øh, jeg har aldrig været bange for at arbejde. Øh, Tror du også, også, det handler lidt om... Øh at der er dem, hvor man siger, at det er heldigt, eller det er det ene og det andet, men altså, det handler jo også om, at man, man tager handling i de ting. Altså hvis man det er ikke, præcis. Der er hvis man ikke gør tanker til handling, så bliver det aldrig til noget. Nej. Øhm, så karrieremæssigt, så er jeg død heldig der undervejs, og, og, og ved siden af alt det her, det er sådan lidt en turbulent ungdom, kan vi kalde det, øhm, så nærer jeg stort behov for ligesom, at, at bevise noget, øhm, og det for eksempel kan være far. Øhm, Hvornår fik du dit første barn? Da jeg er 23. 23, det var tidligt. Ja, ja. så jeg køber hus som uh, 23-årig øhm, og får min første søn. Øh, det er, så jeg har en dreng, blev 19, nu er jeg til sommer. Ja. Øhm, og øh, og, og det næste, der er 25. Og, og karrieremæssigt jeg, jeg, jeg er jeg drønheldig. Folk tror virkelig på mig øh, og øh, avancerer højt op og får nogle høje stillinger. Øh, inden for det her dæk- og fælde-univers, arbejder du nogle kæmpe importører og, og, og indkøbsdirektør og alt muligt fedt. Og det er jo også et, et, fedt job, altså med det din sindssygt. interesse med biler jo. Altså, så altså, tidigt, hallo, man og Mark, da, da, jeg er 26 det kører jeg i Audi S8 som firmabil. Okay. <laughs> og, det er det Ja, det er jo rimelig chef, det der. Ja. Det ja, det var det. Øhm, øh, så, så det kørte, og, men stadigvæk så havde jeg sådan et eller andet behov for, for at blive selvstændig. Øhm, det var ikke muligt at kunne blive med i den virksomhed. Og jeg, jeg ville meget mere. Jeg var vild og vildt energisk. Øh, og øh, så blev jeg selvstændig. Og, øh, og det tror jeg egentlig faldt på plads. Øh, nogle nummer det i 2007, otte stykker. Det har jeg så været siden, og det kan jeg komme tilbage på. Men jeg tror det, der sådan måske også kan være en sjov historie, det er, at jeg har kørt motocross, som sagt. Men øh, så sidder jeg en dag, der er tror jeg er 25, der har kørt noget til Supermotard. Supermotard, det er... Drifting? Nej, det er, på, ja. det er på, faktisk på krosser, men okay. med sliks dæk på. Ja. Så, øh, sådan et kompliceret dæk, så du faktisk kører både på asfalt og på crossbane. Så, så skifter du rundt hele tiden. Okay. Det er mega fedt, at jeg er på en træningslejr i Sydfrankrig, fordi du ved, det er jo all in. Ja. Øhm, og det vælger, jeg slår mig, altså helt sindssygt, øh, og brækker øh, en del knogler. Og så kommer jeg hjem derfra, og øh, samme dag, som en nummer to, sådan kommer til verden, der får jeg min gips af. Og jeg tænkte, det er ikke holdbart. Det her, det, det, det går jo ikke. Nej. Og der, så er jeg ved nogle kameraer oppe i Randers, og de har så været nede, de har i hvert fald lejet Padborg Park, en racerbane nede, jeg har nok i Padborg, øh, hvor de så har haft videokamera med, du skal huske det er jo gammelt af det her. Ja, ja. Æm, og øh, tager de så filme, hvor de ligger og kører, kører sidelænds i, i svingene dernede, og jeg siger til dem masser, altså, hvad fanden er det der? Æh, jamen det er noget, der hedder drifting, og du ved, jeg siger, oh shit, det ser fedt ud, det der og du sidder jo inde i en bil, øh, du ved, så du kommer ikke så meget til skade og alt det der. Så det der, det skal jeg. Det er noget for Niels. Yes, sir. <laughs> så køber jeg en Honda S2000. Det er sådan en, en særlig sportsvogn for Honda. Ja. Øhm, har ikke været med i Need for Speed på et tidspunkt? Nu er jeg jo gamer jo. Ja, jeg har aldrig spillet. computer jo, så det ved jeg ikke. <laughs> <laughs> okay, det kan godt være, at ja, har været med i Men Need for for, Speed. formentlig øh, sådan en 2-personersportsvogn, udentag. Øh, så køber jeg sådan en. Og jeg når at jeg kører 4 km i den, og så er total skadet den. For nej. jeg skulle, bare, jo, jeg skulle vise en makker, jeg bare kunne køre sidelands på sin på motorvejen. Og det kunne, jeg. det kunne jeg ikke finde ud af. Så du skader den faktisk på offentlig veje? Yes. <laughs> Stærkt valg. Ja. Øhm, men det var en bil, der kunne køres med på offentlig vej. Den, øh, jeg, jeg, jeg tænkte bare, at jeg skulle bygge om til en racebil. Jeg, ved, jeg fattede ikke en skid af noget som helst. Men dem, der kender mig, ved jeg stadig. Altså ikke dumme stadig, synes nej, jeg ikke. Nej. Men, men du ved, vi, vi bliver ved. Når du vil noget, så ved du noget, ikke? Ja, vi bliver ja. ved. Så så jeg køber en BMW M3'er i stedet for og siger jeg skal jeg skal lære at køre drifting. Hvad, hvad, hvad for en M3'er var det? Det er den der hedder i 36. I 36? Yes. Den havde jeg jo i øh, i den lidt mindre udgave. Øh, ja, øh, det var en. Øh, jeg tror faktisk det var en 320i med en 328 motor. Ja tak. Som, uh, det kan du... jeg faktisk godt huske. Ja, uh, uh, det satte ligesom uh, tingene i gang. Uh, ja, ja, ja. Fortæl videre. Ja, selvfølgelig. Ja. Køber den der og uh, kaster dem over det. Og, og jeg har en, uh, en god gammel kammerat, skudt til Mads Caprani fra Randers, og han tager mig med over på Randers Storsætters P-plads. Og du vil så skal være, så, så jeg sige, først så skal jeg lave en, altså en cirkel, altså en donut. Ja. Og ligesom når du lærer at kontrollere en donut så udvider du til at lave det her, altså til et 8-tal, mm. fordi så flikker du den til den anden side, og så, så kører du i 8-taller. Ja. Øhm, og det lærer jeg, og alt det er fedt, og så er der, så er der noget til Danmarks hurtigste bil, øh, altså DHB, ja. og så tager jeg dernede i 2006, og jeg håber simpelthen ikke, at der er nogen, der video dernede fra. <laughs> Æ, det er jo sådan lidt før mo mobilkameraer kommer, og det er nok meget godt, fordi det er ynglet, det er virkelig dårligt. Ej, det var også sjovt at kigge tilbage på, for at se, ja, hvor meget jeg, man udvikler sig. Det var jo sådan. klart. Men, men du ved, jeg, øh, jeg lærer det, og jeg tror, jeg vinder DHB første gang i 2009. Øh, okay. Og i 2011 med min driftkarriere, der, øh, der får jeg en invitation til at komme til Tjekkiet øh, og prøve kræfter med den tjekkiske driftserie. Så tager jeg det ned med Martin Pyramiden, som der var en del af VMAX øh, dengang, ja. bladet, han var journalist der. Det kan jeg godt huske. Ja, øh, og der tager vi sammen derned og, og har en voldsom vild weekend, og det går sgu meget godt, jeg kan huske, hvordan det placeres. Det gik fint. Mm. Dommeren, han kommer hen, øh, så siger han, det klarer i godt, drenge. Jeg er dommer i den nationale polske liga. Det er den ypperste liga, der er i verden på det her tidspunkt. Ja. Jeg vil gerne give jer to et wildcard. Normalt, hvis så skal du vinde fire andre serier, der ligger under den i Polen. Okay. For at komme op. Ja. Polen. Drifting i Polen er national sport. Det er som Speedway er rigtig stort i Polen, ja. så er drifting også lige så stort. Jeg tror faktisk, min fætter han er jo på professional drifter nu. Jeg tror det ved faktisk, jeg. han har været dernede. Øh, jeg kan ikke huske, om han har været i Polen. Øh, og han har været i Sverige og Norge, ved jeg. Ja, men han kører. Jamen, jeg har faktisk lige talt med ham sidste weekend. Okay, det <laughs> så, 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 ja. Øh, det er lidt i tvivl om Mikkel. Det kan jeg sgu ikke huske om han har været nede på kraften med det nu. Det kommer jeg tilbage til. Ja. Fordi det, der så sker, det er, at vi siger, okay, det gør vi. Vi tager, fuck det lort, vi tager til Polen, og vi kommer derned og der er 56 biler til, men det, de simpelthen går magtigt de har spændt et bjerg af. Forestil et skisportsted, men så om sommeren i stedet for. Så du kører op ad bjerg, og vi tænker, hvor fanden er racebanen her? Så de siger det her, det er racebanen. Vi det er på et bjerg. I. Vi, spærer, vi spærer alt af nu. Så du ved, så alle veje, du ved, de her veje, kan du forestille dig, op ja. i de her bjergesider, hvor du bare kigger nedad. Det lyder sgu da sindssygt farligt, hvis det er på et bjerg, man skal drift. Det var da sindssygt farligt. Ja. Øhm, og vi, og vi, vi, vi deltager, og vi smadrer vores biler begge to, og jeg tror, ud af 56 biler, Jamen, jeg tror, der var 40 biler, der blev smadret de... Men var der nogen, der kom, Altså, kan man flyve ud over Nej, det jeg prøver og... at lave det, så der var autoværen der, hvor du, du basker ind i, og de satte lidt okay. betonklods op og sådan. Det var, det var sindssygt farligt. Ja, for at tænke, hvis, altså, hvis der er nogen, der flyver ud over bjerget, Nemlig. og dør af altså, ja, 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 det. Ja, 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 så stopper den fest. Ja. Men, men, men i hvert fald, så ender vi... Øhm, jeg ender med at blive voldsomt bit af alt det der i Polen, fordi det niveau er så højt. Øh, og så kører jeg den nationale polske liga i 3-4 år øhm, og var jo totalt i bunden, øh, men sluttede af som nummer fire i det. Øh, og så har jeg kørt i hele Europa, tyndt, og kørt i Europamesterskab, og også været i, øh, i toppen øh, ja. dengang. Det, der er sket i Polen siden, det er, de er jo fortsat. Jeg stopper i mm. 2015, det kommer også tilbage til, med for til sløjfe på den anden historie. Så fortsætter det, og det er milliardærer, der kører dernede. Og det okay. kan godt være talent af en ting i motorsport, men penge, det er alting. Det er, det ved jeg. Det er en dyr sport. Ja, det er det. <laughs> Og, øh, og, i dag, der, der, det hedder Drift Masters, og det er det, kører nu. Øh, og, og jeg, lige omkring din fætter, der tror jeg, jeg tror ikke, der, der, er ikke nogen danskere, der, der er godkendte længere jo. til at køre det i. Det er for, at de får fløjet deres biler ind. Altså, det, det er top level shit. Det er bare i privat fly og så... Ja, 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 kom ja, ja. bare privat helikopter og fly og alle ting. Det, det er virkelig blevet voldsomt. Men det er jo, det er jo lidt ligesom Formel 1 også. Det er jo også der er jo også mange der øh, og børn, der får lov til at køre Formel 1. Og Præcis. det kræver jo penge, ikke? Altså, det gør det altså bare. Motorsport, det er bare dyrt. Det er mega dyrt. Ja. Men, men i 2015, der er jeg på vej til Nyrebrug Ring, hvor jeg skal ned med... med vi har købt noget her Drift Cup, også på det her tidspunkt, jeg kører... Jeg væk 19 uger om året og på det tidspunkt har jeg jo altså også, også stadigvæk tre børn, og øh, jeg tænker, det, det er fuldstændig uforenligt øh, med, med resten af mit liv. Øh, og du har vel også et arbejde på siden På det dig, på tidspunkt, det tidspunkt. Jeg har jeg bilforretning og ja, et ja. autoverksted, ja, og jeg har ja. alt muligt. Øh, så jeg siger faktisk til mig selv, at jeg er på vej ned til Løbering. På det tidspunkt der har jeg et fuld race-setup, det vil sige, at jeg har en trækker og en træler, ligesom lyne McQueen, øh, ligesom Mac øh, derfra. Øh, Øh, og ni mand stort øh, team, og, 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 og der siger til mig selv, at jeg skal have det rigtig, rigtig sjovt i den her weekend, mm. for ellers så skal jeg stoppe. Og når du køber det her niveau, så er der mange ting, der går i stykker, der er mange ting, der driller, ja. og jeg er sur hele weekenden. Så det jeg faktisk gjorde, det var, at jeg solgte hele lortet om mandagen, <coughs> Nå. og så har jeg ikke kørt siden. Ikke jeg noget er, drifting siden? Nej, vi tager jo en gang lige køre en ja, ja. video eller et eller andet, ikke? men, men ikke, ikke noget som helst konkurrence, ingenting. Og når, ja, ja. når, man har lært at drift, så, er man jo også bare, øh, så kan man jo bare, uanset hvad, altså hvad tilstand der er på vejen, om der er aquaplaning eller hvad det er. Jeg er ikke bange man, for det. Nej, man kan jo bare styre bilen fuldstændig. Fuldstændig. Ja. Så, så, jeg er ikke øh, bange for det. Øhm, og så stadigvæk, så nyder jeg jo, det, jeg holder mig faktisk væk fra scenen i mange år, men mod alle, du ved, Facebook-grupper med det og så videre, fordi det, det må være lidt ligesom øh, en eks-narkoman tænker jeg. Altså, ved, jeg var jo dybt afhængig af det her skide drug, der, der, der jo bare hed drifting. Ja. Øhm, men, men hvis man nu står og stopper, så ved jeg det ikke, for jeg, jeg tager ikke lige sådan, så mange stoffer. Men jeg kunne forestille mig, at ham, som er vant til det, han går heller ikke mm. i byen længere, hvis han stopper. Kan du følge mig? Ja, ja. Jeg ved, altså, så er det jo ikke fedt at tage ind og se på alle de andre, der er helt blæst. Nej, nej. Så hold mig væk, men, men nu, nu, nu er jeg fået langt nok på afstand, så jeg er nødt til at tage ud og se dine fætter. Altså, der er vildt talentfuld. Ja. Øhm, og, og nogle af de andre gutter... Øhm, og hyggeligt snakke med dem og se, uh, altså, hvor, hvor dygtige de er blevet. Mm. Uh, fordi det udvikler sig jo selvfølgelig også stadigvæk. Yeah. Så jeg kan ikke, det er ikke sådan, så hvis jeg fik stillet en bil til rådighed uh, nu, der var 2023 uh, altså, ja. uh, sat op, så ville jeg ikke køre ud og vinde noget som helst. Fordi nej, de er jo nej. fortsat, de andre jo. Altså Men hvis du får mulighed en dag, lad os sige, du ud til et bilevinde og siger, Niels, jeg har den her driftbil, skal du ikke lige have en tur? Skal du ikke lige prøve at køre den? Så siger du vel ja. Nej. Det gør du ikke? Nej, det, for det bliver jeg tilbudt hver gang. De er sindssygt søde ja. alle sammen. Okay. Og, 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 så når jeg går ned igennem pitten, du ved, jeg siger, tag en tur min, tag en tur min. Jeg gør det ikke. Det er bare et aktivt du har sagt. Det, det slut. Jeg tør ikke. Mark, Nej. ganske, godt. jeg tør ikke. Jeg er Nej. for bange for at blive bit af det igen. Ja. Og man siger, i, i 2017, hvor det har været, der fandt jeg sammen med Charlotte. Ja. Og hun har jo hørt et skrækhistorie om mit liv bagud. Ja. Æm, og, og, og jeg synes, var jeg et... Jeg skal sige, har en umiddelig uh, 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 fantastisk hustru, som der i den grad er forstående over for, for, for det, som jeg gør. Ja. Øhm, men, men, jeg skal ikke putte mere på tallerkenen i vores forhold øh, lige nu. En højst øh, nemlig. Ja. Øhm, så, så, jeg nyder egentlig bare at stå og, og, og kigge og måske give lidt fif øh, en gang imellem og så videre og ellers bare se på. Ja. Øh, og det, det, er fint for mig. Øh, og altså også svare fuldstændig ærligt på de spørgsmål, mm hvis -hmm. jeg lige sidder og reflekterer, så er der jo egentlig ikke noget, jeg heller vil, men det kloge, det er at sige nej tak. Ja. Ved, selvkontrol, ja, ja. Det, det, klar, er, ja. det, er Det Hvis du ved, at du bliver ting. af det igen, og du kan finde på, og nu skal du have en driftbil, og, altså, så, så, er det jo, altså, så er det jo et aktivt valg, du har taget at sige. Du ved, så det var, du bliver bare bit uh, ja. af den der slange, ikke? Uh, så elsker du det jo også virkelig, altså. Fuldstændigt. Ja. Uh, men jeg ved ikke, kender du den her følelse, hvis der er noget, du minnes tilbage på? Når det er nostalgisk, ja. Ja, så er det det gode, du husker. Ja. Ved du, hvad jeg mener? Ja, jeg forstår så, 100% så, så lig hvad du lige, siger. nu, lige nu sidder jeg og tænker på, der var en, en bane i Polen, den her Tor Kielse. Det er den bane, jeg har opnået den højeste hastighed på, hvor jeg så starter med drift, og det er 214 km i timen. Øh, der, så starter du med, med det drift med, med, med 214, ikke? Hold da kæft, ja. og det er det minde, jeg sidder med. for okay. der kører din... Fordi hvis du tænker rationelt, så skal du ikke gøre det, for så er du syg i hovedet men jo din adrenalin. Du er fuldstændig styret okay. af alt muligt andet øh, i dit hoved. Det, det, det vælter jo ind med lækre stoffer. Ja, øh, altså som, bare som passager, nu er jeg jo selv min fætter, han gav mig ja, en tur i og jeg var bare sådan, fuck, hvor er det sindssygt det der. Ja, altså, men det jeg har følte, ikke noget lignende. Men det føler han jo ikke. Nej. Fordi at øh, han, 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 hans hjerne er jo fuldstændig bobbet op med dopamin, og alt muligt lækre ja, ting. Tunnelsyn fuldstændig, fuldstændig. Han skal bare få den bil hjem og forklare ja. det. Øhm, og, og derfor, så, så du ved, så jeg tror bare, at, at jeg tror virkelig, det er vigtigt ikke øh, at ikke blive bit af den igen. jeg skal ikke. Nej. Altså, det, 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 går, det går jeg, mm. det lyder måske også sådan lidt fladt, men, men, øh, men så handler det, det handler også om, at jeg er som sagt 42 år gammel. Det sidste, jeg gerne vil, det er at være ham, den der det gamle vrag, ja. der står ude i hjørnet. De unge skal komme til. Det er øh, en god ting. Øh, og, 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 og så kan jeg jo prøve <coughs> at bidrage med noget, med noget andet. Du bidrager for... med super meget i, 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 i bilcommunity, har jeg også ja, set. Jo. Ja, så nemlig. Jo sådan, du, du bidrager sådan ja, så meget. Men det tror jeg, fordi det er nemlig også relevant, fordi det der så sker, som sagt, jeg selv er helt lortet i 2015 tror jeg, det må det være, og, og har ligesom et et puste ud, øh, puste ud periode. Og så, øh, så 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 finder vi på Heian Cars, hvor jeg tænker, gud, hvor smart. Men hvordan starter det? Jamen hvordan kommer det er, i på ja, det? det. Det der sker, det er at øh, Ebbe, som jeg startede det sammen med, Ebbe, han er øh, journalist, også uddannelse. Han arbejder på øh, bil, øh, Bilbasen, ja. øh, som der også har noget til bilmarkedet. Det får jeg er lige lidt forvirret. Men lad os bare sige Bilbasen, det er det, folk kender det ja. øh, Jeg har, har min bilforretning, og jeg har købt en fuldstændig umulig i ind. Jeg købte noget en Dodge Ram, det er sådan en pick-up truck, den kender du nok godt. Det var den, vi var ikke ude at køre sådan en. Æh, Nej, jo, men det, var... det, det, var også en Ram, det var okay. du ret i. Men den her, det var en 8,3 liters v 10 benziner. Det lyder dyrt. Ja, også på hvide plader og alt muligt. Den kostede 24.380 kroner af vægtafgift om året. Og så gik den, og det er uden piste her, 1,6 på literen. Ej. Jo, på lidt. Ja, det er fandme ikke særlig fedt, når du tanker 100 liter på, og du ikke kan komme til grænsen. Nej. Oh, nej. <laughs> ja, øhm, hvad, hvad, koster sådan en om må... Altså, har du den som hverdagsbil? Det er jo min dagligdagsbil. Oh, det er jo det, det Det er det, det Ebe, dumt. Jo, oh, det er jo virkelig dumt. Øhm, <laughs> og jeg skulle af med den, og jeg ved egentlig ikke, hvad jeg skulle gøre. Så skriver jeg til Ebbe. Ebbe var jo sådan, vi er kammerater i forvejen. Han var også med en del af sådan noget DHB og så videre. Vi sådan en kommunikation omkring med mit drift og alt det der før i tiden. Mm. Så siger jeg til Ebbe, hvor Ebbe, kan du ikke dele mm. Dengang var, Facebook var kæmpestort på det her tidspunkt, så kan du dele min annonce i jeres Facebook-feed, fordi de er jo mega stærke. Hvad overstiller det her? 2016. 2016, ja. ja. Øhm, så siger han, jo, men jeg kan også lave en video med den, hvis jeg må få en tur i den. Så selvfølgelig må du da det. Og så kommer han ud, og så holder du kan faktisk finde, den er faktisk på YouTube, den video. Det er min allerførste video med mig og en bil. Og den er en på bilbasen? Øh, ja, det er bare at skrive, uh, Dodge Ram bilbasen, et eller andet, okay, så så, jeg tror jeg. så kan du finde den. Øh, og der står jeg bare som den fucking bonderøv jeg er med en træsko dengang, du var ude ved siden med Dodge Ram. Og så siger han, at du ved, Nils hvad, hvad er med sådan en her? Så siger han, det er fuldstændig fantastisk og umuligt og dum familiebil. og så laver jeg en kæmpe brænder ja. i, i, min salgsvideo. Jeg fik bilen solgt. nå, men det, vi kommer til at tale om Ebbe og jeg, det er, at oh, det var sgu det er egentlig meget sjovt. Og Ebbe, han siger, Niels, jeg har egentlig altid drømt om at lave noget YouTube, siger han så, om biler. Men jeg ved, at jeg ikke kan gøre det alene. Jeg skal have en, jeg kan spille bold sammen med. Klart. Og så, siger, men det kan da være mig. Øh, og han kunne spille bold med. Og så starter vi, øh, og så finder vi fuldstændig åndssvagt på, at det skal hedde on Cars. Og vi taler dansk. Altså, det giver jo ikke nogen mening. Øh. Det er jo populært at tage engelske, engelsk. ord og gøre det til dansk. Men Mark, det du skulle huske på, på ja. det der tidspunkt, og nok også nærmest i dag, så ved jeg ikke en skid. Da han siger, at det skal være på YouTube, så siger vi, YouTube, hvad fanden skal vi ind på YouTube? jeg bare, nu har jeg sagt det nok gange, men jeg er en bunderøv, så det skal der være ind på Facebook. Ja. Øh, og så siger, jeg, så siger han, nej, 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 det skal det da ikke. Fordi ulempen er, at på Facebook kan du ikke søge videoen frem igen. Det er rigtigt. Øh, og jeg tænker, nå ja, Gud, det har du da ret i. Øh, så er vil du bare dykke ned i feed altid, ikke? Jeg vil sige, det er rigtig godt, du lyttede til, til Ebbe der. Nej, ja, det tror jeg altid. Ja. tror jeg ikke, vi har været her i dag. Nej, det tror jeg heller ikke. Øh, og vi starter det, så, så laver vi et, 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 par sjove videoer, og du ved, det er sådan, der er ikke noget system i noget. Vi hygger os jo bare. Ja, ja. Øhm, det er hobbyplan, der Fuldstændigt. <hømmen> øh, og jeg kan ligesom få noget aflade, for, fordi jeg savner for drift, og jeg kommer ud og køber hurtige biler, og det, det, det er sgu meget sjovt. Der sker nogle forskellige ting i, i Eppes liv på det her tidspunkt, som ligesom sådan gør, at, at, vi skal holde en pause, og det, det er jo sgu fint nok. Jeg har travlt med alt muligt andet. Men så vil jeg egentlig gerne i gang igen, men, men på det tidspunkt, der savner jeg, øhm, kan man sige sådan, et, noget, noget mere, og, øh, måske en, øh, det er lidt svært at fortælle, egentlig så savner vi at er tre på det her tidspunkt, fordi at to kan rotte sig sammen mod en, så du kan lade den spille i det mellem personer. Ja, så kan man lige øh, mobbe den ene, og så mobber den præcis. anden tilbage. Og... Ja, hvis der nu sagde en derovre, så kunne man dig godt blive enige om, der Der mangler det øh... der føde dig inden for ligesom at give det ja, et eller andet. Afgørende. En, ja, sådan, ja, ja, præcis. Øhm, og René og jeg er jeg kammerater med, og, øh, og han og de og Eva, ham har også mødt hinanden, og de bor nærmest lige ved siden af hinanden i Skanderborg, og, du ved, så siger jeg til René, som der jo er Michelin-kok, øh, men er kæmpe petrolhead, ja. siger, René, du skal, da, du skal da være med hvor, mange afsnit er smidt ud for, René han øh, ligesom joiner det klubben? Det bliver gæt. Jeg siger 30. 30? Ja, jeg, jeg er ikke sikker. Hvor mange, det... Shop, hvor mange havde I der så cirka? 10.000. 10.000? 8-10.000. Okay. Ja, det, det bliver gæt, det ja. her. Men jeg vil huske, at vi laver i hvert fald sådan nogle, sådan nogle planer for, du ved, så kunne vi godt tænke, at 15.000 eller 20.000 eller sådan Så jeg gætter på 10. Øhm, og så, laver, så får vi René med Og du ved hvordan det er Folk kan jo ikke lide forandringer Så til at starte bare du ved, Hvad fanden skal han der, Og dit og Det er klart jo Jamen sådan er det altid Folk vil bare ikke have forandring Nej, øhm, Mennesker de er øh, Altså inkorporeret til at Man kan ikke lide forandring ej. Men sådan når det lige har kørt noget tid Så ja, vender man sig til det Fuldstændig Jeg har, jeg har flyttet og Så bygger jeg en garage Fordi det vil jeg ligesom gerne have Og min nabo hun bliver ikke sur på mig Fordi hun ikke har forandring jeg har jo ikke bygget en ind i hendes jo. vel? Du nej, nej. bare ikke have forandring. Nej, nej. Og, du, ved, så er det lige, og det er lige præcis for at understrege det, du siger. Men du ved, nu er det ligesom, om det er glemt. Nu er hele tiden på mig igen. Ja. <laughs> du ved, altså, ja, ja. Så, så, Man skal så, bare lige vende sig til det. Ja. ja. Øhm, og René, han kommer så med, og så, så prøver, vi faktisk at lave det sådan lidt til til en forretning, fordi på det tidspunkt, vi, det ved du, man kan bruge ufattelig mængder krudt, øhm, og man skal have bedre og bedre kamera, og der er jo noget, er ikke noget herinde, altså, der er nok gratis. Nej, øhm, det er sgu dyre ting. Ja, det er det. Ja. Øhm, og, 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 og der, der, er ikke der er ikke sådan, man bliver ikke sådan rig af, af, YouTube-indtægter. Mm. Øhm, øh, og jo, hvis du hedder Mr. Beast og snakker <laughs> ja, engelsk, så, så kan ja, man ja, godt... Ja, så er det et andet level. Men hvis, du var, Danmark, så er det svært, hvis vi ja. henvender os til maksimalt 6 millioner mennesker, så er det et andet spilkort. Ja. Øhm, men så, øhm, så vi prøver vi at lave det lidt til en forretning, og, og det kører sådan ud af og, øhm, og så, så sker det, det at øh, så går Ebbe faktisk ned med stress øh, undervejs. Øh, og det skal man sgu tage alvorligt. Det og skal jeg, man. Og jeg fattede det faktisk ikke. Øh, og så siger han på et tidspunkt til mig noget, der gør, at jeg forstår det. Så siger Nils forstår du ikke, at min hjerne er forstået? Nå, mm, nu ja. ved jeg, hvad du mener. Ja. Du ved, prøv, du står jo, lad os sige, du har en forstudet fod, og jeg siger, kom nu, Mark, et halvmaraton, det kan vi godt. Nej, jeg kan jo ikke gå. Ja. Og det er lidt overført. Så du, nå, nu forstår jeg, hvad du mener. Så jeg kan ikke bare sige, hold nu kæft, vi filmer bare lidt, ved, torsdag 9 til 17, og du ved, og så mødes vi der lørdag, vi gør... Øh, uh, hallo? <laughs> jeg, jeg er helt væk. Ja. Øhm, så, så øhm, og så tænker jeg, der hvor vi sådan begyndte, vi havde udgivet øh, vores første busbiler, vi udgivet busbiler to med dig, og du ved, det var sådan begyndt at stikke af for os. Mm. Øh, og jeg kunne godt sådan lugte, at ho, du ved, det, det kan være, det kan blive et levebrød øh, på en eller anden måde, det her. Ja. Og, og der blev jeg øh, ikke kold og kynisk forretningsmand, men jeg blev nødt til at være forretningsmand og sige, jamen, hvis jeg jeg vil gerne fortsætte med at lave higher men higher er nødt til at være en forretning. Fordi jeg har fundet sammen med Charlotte, Charlotte havde to børn med, vi har fået et fælles barn, så vi har, du ved, der er seks børn, ja. der er et ansvar. Jeg har en forhistorie, hvor jeg var vant til penge. Det er rigtigt. Øhm, så, så, så men, du ved... Men i, altså, du har jo... Øh, du, på det tidspunkt, øh, der hvor du vil lave det, der har du jo stadig dit arbejde. Og så ja, har ja. du Hiram på, på fritidshobby. Ja, lige præcis. Stadvæk. Men, men du ved, der stod sådan ved så, så, så en skillevej. Jeg kunne sælge min bilforretning, jeg kunne sælge min gård. Okay. Så, så, så du ved, så hvis, hvis, hvis Hiram du ved, det enten, så skal vi fortsætte bare med at lave det for sjov. Men det gad jeg faktisk ikke mere. Nej. Det skulle være enten eller. Øh, så enten, så skulle jeg lave en anden form for forretning men noget helt andet, og så ville jeg lukke og det er jo egentlig, på det her, på det her tidspunkt, du har det var jo faktisk, jeg var faktisk afklaret. Fordi jeg havde jo også stadigvæk Niels. Ja. Øh, jeg er med på, der er jo ikke så meget skuespil i det, vi laver, fordi jeg er jo ikke skuespiller. Men jeg har jo, jeg, har også øh, altså, stadigvæk bare et menneske. Så jeg vil ikke, på det, på det her, på det her tidspunkt, ville jeg vil ikke have haft noget problem med at være Niels, der engang lavede en Kars. Det var jo fint nok. Ja. Altså, altså, men enten, så er det all in. Jeg går fuld tid på det her. Det er det her, jeg vil. Vi skal rydde op i ejerkreds, der skal være mere fairness omkring det hele, og så laver vi det til en forretning. Fedt. På det her tidspunkt, der vil vi få Vi er lige blive godkendt som læreplads, Vi har få lavet i lærer, I har, det lyder sindssygt at sige, men, for der er jo ikke nogen forretning på det her tidspunkt, jeg har bare løjet af helvede til at blive godkendt som læreplads. Ja. Øhm, men jeg har et ansvar, kan du godt følge den? Ja, ja, ja. Jeg, har, jeg har en dreng, der er lærer her, altså han er 18 år gammel. Men hvad er han i lærer som? EUX Business, han tager en EUX Business uddannelse, to ja. år på Handelsskole og så to år i lærer. Okay. Og han har afsluttet handelsskolen, så han har lige startet ved os. Men, hvad er han i lærer hos ved har Karsas? Jamen, så, det er jo helt tåbeligt. Handelsassistent. Handelsassistent? Og det, ja, ja, og det er han jo ikke. Det, det, så det, på det her tidspunkt, jeg, jeg lærer ham, hvordan vi laver avanceberegninger, hvordan vi laver momsberegninger, mm. øh, og, og, og hvad jeg ja, bruger mine, min Dem, men det, det tager jo en uge og, og laver kvik, du ved. Så det, nå, hvad skal vi så? Og så siger jeg til ham, der, kan du egentlig filme? Det vil jeg sgu ikke siger han så. Jeg kan da prøve. <laughs> ja. Og så optager vi en video. Så siger kan du egentlig redigere? Så jeg, det kan jeg om tre dage, siger han så. Om tre dage? Ja. Så, iskøl, går, iskøl, så går, ja, ja, ja. så, går, han bare hjem, du ved, med fuld klem på at se alt på YouTube, hvad der er om ja. at redigere. Det er et fedt mindset. Det ja, fuldstændig. Mega fedt mindset. Så, så kan han redigere. Og, øh, og i dag, som øh, som siger, Lauke er jo færdiguddannet med et 12-tal. Øh, mm. Flot. Er helt ja, det, vildt, og det er jo ikke en skidt meget at gøre. Det, han er bare dygtig. Og, øh, og, Lauke, øh, har jo så været ved os som, som, altså snart tre år, to år under og et år fast. Øhm, og når folk spørger ham i dag, som hvad er din uddannelse egentlig? Så, jeg, jeg bare har bare fået en Niels Becker uddannelse. <laughs> så, er det, det er en ting nu? Øh, åbenbart. Øhm, det tror jeg måske, der er mange, der vil have sådan en Niels Becker uddannelse. Øh, ja, nu. og jeg må bare sige, at hvis der sidder nogen, der er med på dit, som der mener, at de har nogle kompetencer, som minder om, om Laurits, så skal det ja. de bare tage i mig. Jeg vil gerne have en, en lærling igen. Ja. Øhm, Nej, han er ikke lærling længere nu, eller hvad? Han, nej, han er ved uddannet i et år. Okay. Øhm, så, men I kalder ham vist lærling? Ja, men det lyder ikke? så dumt, hvis I lauger Svend. Ja. Så, så han bare lærling, ja. vidt, ja. Ja, er bare Lauke lærling for evigt, indtil det næste kommer. Ja, ja. Ej, Lauke er bare Lauke. Og, og i dag, i dag der sidder jeg og lauger sådan med nogle forskellige ansvarsområder. Men i så han går bare med mig. Kan du følge den? Mm. Øhm, så vi... Jeg tør godt at sige, at, at, at rigtig meget af det, som har en er i dag, det er, det er Lauke og, og, og min hjerne, der har udviklet ting i fællesskab. For Lauke er 21 år gammel, jeg er 42, så vi, og, hvis I har en karakter, der fagner vi jo bredt. Ja. Vi har ikke ret mange under 18, der følger med i det, vi laver. Men vi er rigtig mange, der er mellem 18 og 35 år, og så har vi nogen, der er ældre. Jeg er helt sikker på, at I også har en masse på 15 og 16, og de der, der er på vej til, at, der lige har begyndt at få deres første knaller, ja. noget. de ser helt sikkert med os. Det ja, er. men hvordan kan det, det kan være, at du ved det, for du ved meget mere om YouTube, ja. og så vidt, end jeg gør. Er der nogen, når de laver, jeg kan jo kun måle på subscribers, jo. det ved du selvfølgelig ja, ja. om. Men er der nogen, der snyder med deres alder, når de opretter? Åh oh, ja, det gør alle. Det er derfor så. Det gør alle, fordi min, min den siger også, at, øh, at min målgruppe er det er, Der står, jeg tror jeg har 8% der er under 18, øh, og det er ikke rigtigt. Øh, okay. Men jeg, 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 vil nok Jamen jeg mere, ved, du vil ja, bære ja, over med mig, Mark. jeg ved ikke en skid. Folk de lyver med os alder inde på YouTube, fordi hvis du er under 18, og du opretter en YouTube-konto, så kan ja. du ikke få adgang til alle de sjove videoer inde på YouTube. Så det betyder, Aha, at altså, så, så er det en age-restricted video, lad os sige, for nogen, der hedder lad os sige Nelk Boys. Øh, som, øh, de laver noget kontroversielt indhold i USA, hvor det er lidt edgy og sådan noget, og det vil de unge jo gerne tage med på. Det er jo spændende, ikke? Selvfølgelig. Så derfor laver de en konto, hvor der står de 18, fordi så kan de komme igennem det hele. Hvis du er 18, så fortæller du det rigtige alder. Men hvis du er under 18, så er det sjovere at lave en account, der er over 18, fordi så får du adgang til hele lortet. Jamen, det gør mig helt vildt glad, for nu ja. giver det også mening, fordi jeg kan altid skud på når der kommer væsentligt forbi, ja, ja. Ved, fordi de, de er, bare det fedt. Øh, men, øh, men, det var jo meget sjovt. Jeg. jeg, var, jeg, jeg vidste 100 at de havde nogen på 15-16 ja, ja. år af de unge gutter, der... der det var det jeg, mega fedt. Ja. Jeg er glad for alle, der følger med. Det er klart, jo. Men øh, i særdeleshed også øh, for ungdommen, fordi at, øh, dem skal vi være værne om, øh, for det de er i fremtiden. Øh. Og det synes jeg da også, du har gjort meget, fordi jeg vil gerne dykke ind i øh, en sag, Niels. Du har, jeg synes, det er mega spændende, den sag, du har, du har kørt. Øh, du har jo kørt en sag nu med politiet, og med, ja. at der har været, øh, når jeg har været til træf, så har I været ude til de der træf, og så øh, så har politiet tråbet om, og så har de konfiskeret folks biler, fordi der enten var fjernet partikelfilter, eller katalysator, eller whatever det nu kunne være, og så er de blevet sendt til et værksted, de ikke selv kunne vælge, og så har du kørt en sag for dem, og indsamlet penge, og lejt dit uh, jurist, kan man sige, eller du har i hvert fald hyret en jurist. Ja, jeg har faktisk hyret tre. Ja. Øhm, kan du ikke ja. fortælle lidt om det? Uh, jo, det kan jeg uh, godt. Ja. <clears throat> man kan sige, at den stund, ligesom jeg er født og opvokset helt, uh, i autobranchen, så, så bilcommunity har altid været en naturlig ting for mig. Jeg altid elsker at tage til træf, uh, og alt, der kunne minde om uh, uh, res lovligt. Ja, øh, så vil jeg sige, DHB, der var noget af fast and furious Car Show i gamle dage. Alt det der har altid været der til det hele. Vi starter jo som sagt, så Heian Cars, og det går af, Og det går godt at jeg lige skal afslutte Det lykkes, min, min, min mission om at sige, at jeg skal lave en Cars, den skal nok lige have med. Ja. Øh, det lykkes, vi får, vi får styr på alt i, i ejerkreds og så videre, og den får en på kassen. Og det lykkes at lave det til en forretning, så vi i hvert fald kan leve af det. Vi kan betale løn øh, til, ja, til, til mig, øh, men øh, også til... til til lavgøb på det her tidspunkt. Der er egentlig ikke andre, der sådan er på fast lønningsliste. Så den del, det lykkes. Og det kan man jo se der. Ja, nemlig. Altså. Øh, og, og det, sådan, det, kan også godt være, at der nogen gerne vil høre forretningsmodellen, hvordan, for det er det mange, der spørger mig om i ja. hvert fald. Det kan jeg også lige tage meget, meget kort. Ja. Det er egentlig ikke raketvidenskab. Det er det her. sponsorater og Præcis. YouTube AdSense, men ja. primært sponsorater og virksomheder, der går ind og... og ja, det er det. det. For, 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 vores, vores YouTuber, det der AdSense, hejs, og så det er fint, og det er godt tilskud. Det er lige men, det, det, men, det er cafépengene jo. ja, øh, ja. Jamen, præcis. Det, ja. det, er ikke det, der, er, der det, det, det er ikke en fuldtidsløn om året. Hvis man skal tage det til næste, altså næste niveau, ikke, så skal jo. man have nogle, nogle, tunge sponsorater oveni, og det er, jo, det, er jo det der driver, og det er også det, der driver mine forretninger nu. Spillet. Altså, det er, sponsoraterne, de er alfa omega, ja. og så når man har nogle gode samarbejdspartnere, så, så kan man tage sit indhold til et højere niveau. Nemlig. Og det er jo det, jeg, det er jo det, Med. Nemlig. Så det, der sker, det er, at OK Benzin for eksempel tog fat i også for næsten fire år siden og siger, at vi har fået octan 100 i stedet for octan 92 i vores tankanlæg, Det skal vi have promoveret. Den tager jeg. Det er helt naturligt for mig, for jeg kører kun på, på, på høj ikke? Ja, ja. Øhm, på grund af de biler, jeg kører, Det, det er de rigtig godt af. Øhm, det er sådan den ene. Og så kan man sige, at nu gik jeg og jeg var øh, øh, er en bunderøv, men jeg gik i træsko, øh, fordi at det går bare. Er du stadig det? Stedet? Ertox tager fat i mig, ja. og siger, skal vi ikke have dig ud af de der træsko? siger, uh, jo, det vil min fædre blive rigtig glad for. Men, og det tror jeg er vigtigt at få med, men jeg vil gerne indgå et samarbejde med jer, og det vil jeg flere årsager. For det første, fordi det vil være naturligt for mig at gå i Ertox. Det, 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 er den mest væsentlige årsag. Er det sådan en uh, det, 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 er, er det, det sådan en uh, arbejdssko? Det er sikkerhedsko, ja. Sikkerhedsko, ja. ja. Ja, Ja, er du har jo set det overalt. Altså i ja, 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 og så ja, Jeg har der. set dig på billedet også. Ja, og ja, ja. Fuldstændig fuld klem på. <laughs> ja. Men Mark, det vigtige, jeg vil få med, det er at sige, at jeg vil kunne indgå samarbejde, hvis jeg må få indflydelse på, hvordan I laver jeg sko fremadrettet. Hold Fordi okay. de er rigtig, rigtig gode til at lave til tømmer, murer og alt det der. Simpelthen, det dur bare ikke i autofaget. Der skal vi have sorte såle, for vi går rundt i olie. Ja. Så nu er det er ikke noget, du har en hvid sol. er Den ligner lort i løbet af 20 minutter. Klart. Så jeg vil med til at udvikle nogle ting over, og så giver det mening. Ja. Kan du godt følge den? Ja, det skulle sgu da også fedt at kunne være en... Ja, det, der, altså, det der, ja, er jeg mega, mega stolt af. Så, så i dag, så kan man sige, at, at, at så, så jeg er blevet um, sådan, lidt en del af AirTox-familien også. Vi, vi ja. er lidt smeltet sammen på en eller anden måde. Men de giver selvfølgelig også uh, en, en, en helvedes masse penge, som vi kan bruge på at højne vores indholdsproduktion. Mega fedt. Ja, og sådan kan jeg blive ved med, med nogle forskellige, men der hvor jeg... Det tror jeg også, du selv har været ret hardcore med, det er, der er bare mange, som jeg ikke skal samarbejde med. Det er, at man, skal, man skal vælge sin samarbejde med omhu. Du skal yeah. vælge noget, du kan stå inden for. I stedet for bare at tage rave alt til, dig, hvad du kan få, yeah. hvilket der er nogen, der gør, så er det bedre også, hvis du har en mindre øh, YouTube-kanal eller øh, Instagram-profil. Lad være med at tage imod de der små sponsorater til at starte med Vent til, at der kommer en ordentlig. Så når der kommer en ordentlig, tag imod det. Hvis det er en fast sponsorat, altså kampagner kan man godt køre, hvis det er noget, du kan stå inden for. Hvis det er et fast sponsorat, så det, så synes jeg, det er mere at, at vente til den rigtige partner kommer. Okay. Fordi så har du måske kun dem men så er det også bare hammerfedt, og så kan du gå all in og beskæftige dig fuldstændig kun med den sponsor. Fuldstændig enig, og det, ja. og det er lige netop det, vi siger, til udgangspunkt, så har vi kun minimum 12 måneder samarbejder. Ja. Øh, øh, fordi ellers, det, det ville være så useriøst, hvis jeg lige pludselig en dag stod, og alle er respekt, skal jeg mig at sige for Hello Fresh. Mm. Alle, alle respekt for det. Men det ville være ret useriøst af mig, at stå og sige, du, om så gør vi det sådan, fordi vi bruger ikke Hello Fresh. Nej. Så skal, jeg, så skal jeg jo ikke jeg skal ikke stå og reklamere for el for jeg kører ikke i en elbil. Øhm, og det er hårdt, det ved du alt om. Ja, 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 ja. Det er hårdt at sige nej. Det er det. Især øh, hvis der er en stor check på vej. Ikke? Så... Nå, men det, jeg sagde nej til, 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 til en i, i sidste uge, som der er en meget, meget, meget stor virksomhed, men jeg følte den ikke. Nej. Så, så, så bliver vi nødt til at sige, så er det godt være, at vi ikke øh, skal have store bøffer, men, men, ja, ja. Men, øh, men jeg har mig selv med i det. Øhm, og, det er, og, og det er den helt rigtige tilgang, du har til den ellers, det vil jeg bare sige. Ja tak. Ja. Så, så den del er lykkedes, så er vi sådan en af forretningsdelen. Nu kommer jeg tilbage til det, som du ligesom var inde på omkring beslaglæggelse og konfiskation osv. Og ja. Det er det ligesom sådan, for alle vores går galt. Der bliver nok nødt til at spole tiden tilbage til 2019. I 2019 der sker en forfærdelig ulykke øh, i øh, København, der er en politibetjent der bliver kørt ihjel over på lange. <tryk> Præcis. Fuldstændig tragisk, han er på vej på, eller hjemfar hvad det også ligegyldigt. Det er om natten, og der kommer der en og brager ind i ham, og politibetjenten dør. Og der går man over på Christiansborg sammen og siger, nu, nu skal det her stoppe. Og der øh, laver de sådan en lov, som der, den, som vi kender som vanvidsbilisme-loven. Ja, hvor de kan gå ind og konfiskere folks biler. Ja. ja. Vanvidsloven er i korte træk, det er, hvis du kører påvirket, altså med en alkoholpromille på over to, eller mm. du overskrider hastigheden med det dobbelte, hvis du kører 100 i altså en 50-zone, ja. og så generelt bare over 200, Ja, på motorvejen, ja. Ja, hvis du bliver nappet i det, og så er der også nogle andre ting, jeg sagde ja. hvad synes, du egentlig om, øh, hvad, osv. hvad synes du egentlig om det? Er det retfærdigt, at, at, at staten kan tage ens ejendom, når, øh, hvis man kører øh, lad os sige 200 på motorvejen over 200, og hvis man kører over den tyske grænse, så kan man gøre det samme dernede? Den, det må jeg godt svare på lige om lidt. Ja. Øh, men, øh, Fordi <laughs> det er meget nysgerrigt det, på. Det, det lød nærmest som et politikers svar, men du skal ja. nok få et ærligt svar lige om lidt. <clears throat> man laver i hvert fald den her lov. Fordi nu skal du ryddes op i det. Allerede der, der går det skævt for mig, fordi ham, der kører den her bil, en i siden af politibetjentens bil, han er i en bandegruppering i forvejen. Uh. Han er efterlyst af politiet i forvejen. Ja. Han har ikke noget kørekort, bilen han kører i er stjålet. Hvordan ramte det så ham? det ramte ham jo ikke. Nej. Og du ved, så, så jeg synes, at man begynder at sigte, allerede der, der tænker jeg, og jeg tager også emnet op, har også en politibetjent i studiet og så videre den her gang. Altså jeg, jeg, jeg forstår det ikke, jeg synes, jeg tror seriøst, det er en joke, da der, mm. der loven blev etableret, for jeg tror faktisk, den blev etableret 1. april øh, 2021. Jeg tænkte, ja. det må være i april snart, <laughs> no, det kan ja. ikke passe det her. Øh, men det gjorde det, øh, det passede. Øh, men, med det, som jeg begynder at interessere mig mest for at starte med, fordi allerede på det her tidspunkt, der kan man se, når du kigger i kommentarspor, altså hvis du tager Facebook, ekstrabladet Facebook, og der er noget omkring vandvidsbilisten, hvis du deler det vandende i kommentarsporet. Den ene halvdel vil sige, eller i hvert fald den ene halvdel vil det, de sagde også bare fint, du ved, så kan de bare køre ordentligt. Hvor den anden vil sige, hvad er der sker for den lov. Det er altid meget spændende at læse de der facebook -com. Ja, Det, det må er, man, synes, det, sagt, det, sige, er det underholdning i sig selv nogle gange. Ja, for helvede. Men <laughs> derfor må jeg også lige varme min mund undervejs i det her. Ja. for det, er det, der så går galt sidste år, og der er vi tilbage til en primo 2022, hvor jeg nemlig tænkte, oh yeah, corona vi vil have styr på det. Det er ikke noget, vi skal tale om mere. Nu kan vi få sat spark i dansk bilcommunity, som jeg synes, det er så vigtigt. Fordi når du tager ud til et træf, jeg er lige ved til et lovlig gaderæs i Randers i ja. lørdags for eksempel. Ja. Der tager vi selvfølgelig op og støtter op omkring det, alt det vi kan. Og min hustru er med, hun er pædagog til daglig. Og det hun siger hver gang, når vi tager hjem fra de her træf, hvor hun tager med ud, så siger hun, hvor er det godt, der bliver holdt sådan noget her. For der er rigtig mange af dem, som du ser ud til de her træf, som der er skave eksistenser de er ikke som folk der er flest mange af dem. Der er selvfølgelig også helt normale mennesker. Det er slet ikke det. Det er jo deres liv. Altså. det er deres liv. Det er deres liv. Det er deres og det er som, ikke dem, vi... du møder ind i om Forenegade. Nej. Det er ikke dem der. Nej, Fordi jeg, har, jeg har jo selv været ude på striben og, ja, ja. Og, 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 været ude til bilmøder så jeg, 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 kender godt Du de ved mennesker. det godt. Jeg kender uh, godt og de du, du, du ser dem ikke øh, på den fancy bar øh, om aftenen, for der kommer de altså ikke. Nej, de vil og, ud med deres biler i stedet. Nemlig. Præcis. for Så det er et fælles træde. Det kan være, at du er lidt øh, introvert, altså en lille smule generet og så videre. Men så kommer du i din bil, og den du brugt dit liv på, og den får du anerkendelse for. Og det kan du altså ikke stå og underholde meningen om for en gang om aftenen, ved, jeg står og stå i hjørnet og være lidt mærkelig, og så, jeg prøver at se billedet på min mobil, på min mobil nej, nej. Øhm, så det skal være der. Det bliver så udfordret øh, i, i starten af 2022, sidste år, for der går politiet i gang med det, som jeg synes, der er skævt, det er, at de tager en lov, der er lavet til lastbiler. De tager en lov, som der er konstrueret, hvis du prøver at gå med den her, du siger, du er bulgarsk Ja. Hvis du gerne vil spare penge, det vil du gerne, for du får Bulgarien, så du har ikke nogen penge. Det du kan gøre, det er, at du kan tage dit partikelfilter af. Partikelfilter på et lastbil vil blive slidt op med tiden, og det er voldsomt dyrt til sådan en. Mm. Hvis du så tager det af, ja, så bliver det jo ligesom ikke slidt. Du kan koble AdBlue fra. AdBlue er tilskud til diesel, hvor ideen er, at den så forurener mindre. Ja. Hvis du så koder det fra i lastbilens motorstyrenhed, så bruger du heller ikke AdBlue. AdBlue er et dyrt produkt at bruge, og Typisk lastbil, lastbilen vil lastbilen bruge lidt mere brændstof, så vi nok diskuterer i sidste ende, om, om det egentlig er grønt. Der er så meget symbolpolitik for siden, så det er en længere diskussion, det skal vi gå ud af. Men det vil de gøre med, i forretningshøje med. De vil gøre det for at tjene flere penge. Lastbilen kører måske 200.000 km om året, ja. så kan de spare 100.000. Bum. There you ved at, go. Ved at fjerne det partikelfiltre og alt Ja, ja, eller, nemlig. Eller, ja. Og der har man ligesom brug for at kunne slå hårdt ned med en hammer, når der kommer sådan en bulgarsk psykopat, vælge den op igennem Danmark og bare blæse, dis, låse over det hele. Ja. Og der laver man så den her lov, som man igen måske lidt hurtigt får vedtaget over på Christiansborg, hvor man siger, det vi kan gøre, det er, at vi kan tvinge den her lastbil ind på et autoriseret værksted. Og det ligesom, er mm. fordi der er ikke ret mange uautoriserede værksteder, der laver lastbiler. Nej. Øhm, og så kan man sikre, at den enten bliver skråttet, eller lovligt gjort, for så er vi styr på den her lastbil. Det kan vi synes om, hvad vi vil med den her lov. Det, der provokerer mig er helt sindssygt, det er, at der er én linje i loven, hvor der er siddet 179 psykop... Ej, okay. 179 øhm, tosser... Nej, det lyder også forkert. 179 folkevalgte politikere over på Christiansborg. Niels, det er et frit rum, du må sige. Fuldstændig, øh, ja. hvad du har løst ja, der. Er nogle, ja. Der er 179 mennesker, der kan læse den her lov ordentligt. Ja. Synes jeg. Der er ikke at på, hvad de laver ja. i forhold til det Så Så er der en ja. linje i det, Mark, hvor der står, at man kan ikke finde argumentation for, at biler under 3500 kilo, det er personbiler, ikke også kan være indbefattet i den her lov. What? Tænker men det er jo, når de der politikere, de indfører lovgivningen, så får de jo nogle smarte jurister til at nærlæse den og nærskrive den, sådan at den er fuldstændig ordentlig, men det har de så måske ikke gjort her. Mm, ne, ja, øh, måske ikke ikke lige haft den her tekniske indsigt. Nej. Øhm, så det der i hvert fald sker, det er, at politiet vil rigtig gerne. Øhm, deres afsæt er, i virkeligheden, det er, at til at starte med, der vil de gerne have styr på ulovligt gaderæs. Ja. Og det kan jeg sagtens forstå for. Ulovligt gaderæs er dødfarligt. Øhm, og de, det er svært at gøre det rigtigt. De har med loven, hvor en del af kapkørslen også indbefatter med loven. Men du skal ligesom tage dem on site det kan være svært, fordi de, uh, de, de stikker bare af. Ja, ja. Øhm, og derfor siger man så, at hvis vi nu kan fange dem på, på parkeringspladsen, inden de tog at gøre noget, og så kigger politiet ned i værktøjskassen og siger, hvad har vi her i lovgivningen uh, i min værktøjskasse, hvad kan vi bruge? Hov, vi har da en lastbil lovgivning. Ja. Så, så, så de, det, begyndte de simpelthen bare at bruge. Så det går de på. Ja, de, de starter op, og igen kan man sige, at nu er det jo så i februar, så det kunne dårligt være i april snart. Mm. Æm, men de, ja, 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 de, den første, der sender mig en besked om, hvad, du ved, jeg har fået beslaglagt min øh, Folkevogn, tror jeg det var. Øh, og den er, den er tvunget hen på et autoriseret Folkevognsværksted, hvor øh, den skal lovliggøres ved dem, og ellers så kan jeg få den skrottet. Jeg var sikker på, at jeg var fuld af løgn. Ja, det kunne ikke passe og så kommer der en mere og en mere og en mere og en mere og, en mere, og så tænker nu nu bliver vi nødt til at gøre noget her fordi vi har den luksus at vi det Biber. er tror du det er noget, noget nogle jurister inde ved politiet der er blevet træt af de her typer der, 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 der har de her gejlede biler øh, sidder, og så så de fundet et, et hul et, et eller andet. Sidder, der sidder nogle få, øh, på det her tidspunkt der sidder der nogle, øh, nogle få øh, politibetjente som der sidder ved ved ved, ved, ved sektoren ved politiet ja. som der har stor indsigt i de her bulgarske lastbiler Øhm, og de, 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 bliver, de får yndlet for, at der er problemstillinger rundt ved de her ulovlige arrangementer. Ja. Og så er der selvfølgelig en, der giver et godt tip til den anden betjent, og siger, hey, jeg kan lige komme op, og så vil de lade som om det er en lastbil, jeg kigger på. Det er en personbil, men du ved, så kan jeg lige øh, undersøge den her bil. Og der bliver de her unge mennesker præsenteret for regninger på 80. og 100.000 og 130.000 for at få lovliggjort de biler. Det kan man jo ikke. Det og man ikke men, nej, og de har jo så anden mulighed, derfor er bilen skåret. Og det er Altså, jeg går øh, ud og melder ud af det, synes jeg er to rigtig dårlige valgmuligheder. Jeg kunne godt tænke ja. mig en tredje. Ja. Øhm, Bliver det ikke bare en kald til syn før i tiden? Var det ikke bare en syn jamen, det det faktisk, før i tiden? Jamen, jo, men det kommer faktisk også, øh, også tilbage på. Ja. For det, det, der så sker, det er, at jeg, øh, jeg kan råbe op, fordi jeg, jeg får ikke mediestøtte, ligesom mm. alle mulige andre uh, medier gør. Ikke ja. dig, men du ved, Ekstrabladet, BT, TV2 osv., de er jo fuldt uh, finansieret så godt som af Christiansborg. Ja. Uh, dem får jeg ikke en krone fra. Mm. Så jeg kan sige, hvad vel. Freedom of speech, den bruger jeg. Uh, og siger, hvad fanden er det, der foregår? Ja. Uh, og, uh, og så rusker vi rundt i det hele. Og det, der så faktisk sker, det er, at heldigvis, så sker det, Den er Dansk Bilbrancheråd. er en forening, som der har en masse frie værksteder under sig. De går også ud og siger, men det kan vi jo selvfølgelig ikke leve med. Det, er, det kan jo ikke passe, at alle vores medlemmer, at de ikke får mulighed for at lave bilen. De har et andet afsæt, end jeg har. Ja, ja. Kan du godt følge mig? Ja, ja. Øh, men de går også ind i det, og, og, og vi brager rundt til at starte, men med, der taber vi faktisk nogle af sagerne. Fordi der, du kan ikke sidde, det, jeg sidder og prøver at forklare dig nu, det er simpelthen ikke en dommer, der forstår. Øhm, det korte og lange, det er, at der bliver tabt nogle retssager, og så bliver der i Vesterlandsret, der bliver afsagt en kendelse, hvor man siger, I kan ikke tvinge en borger til, at han skal få lovliggjort sin bil på et autoriseret værksted mm. og alternativt skråt. Det må I ikke sige. Nej, til en dansk statsborger. Den går ikke. Nej. Og, øh, og så prøver politiet så, i jo stadigvæk noget i det, ved så at sige, Nå, men nu tager vi den ind på et autoriseret værksted, så må de undersøge, hvad den fejler. Og så får du den igen, så tager du selv lov den. at gøre den. Og jeg prøver på, og det er nok mit held, men jeg selv, jeg er blevet 42 år gammel, og prøver på at være lidt voksen, og en lille smule ansvarlig. Så jeg forsøger at påvirke indenfra ved politiet, i stedet for. Det er øh, så for at svare på det spørgsmål, hvorfor kan vi ikke bare ikke kalde til syn? Og den kommer til at udfordre en video, som jeg laver nu. Fordi det, der faktisk er det, det er, det siger politiet, det må vi ikke. Vi mm. må ikke bare klippe, for jeg siger, klippe nu bare nummerpladerne. Ja. Og indkalde den til syn. Og til syn, der skal vi være særligt opmærksom på røg og støj. Ja. Det er ikke sværere end det. Men det må de ikke. De må kun klippe nummerplader på en bil, som der er til fare ude i trafikken. Det vil sige, hvis bremsepedalen går i bund, eller mm. du ved, øh, rettet øh, drejer du, men det gør hjulen ikke. Og ja, sådan noget, så, ikke? Så er de smarte der, ja. Ja, øhm, ja. Og, og derfor ender det stadig med at have nogle øh, øh, langt billigere konsekvenser. Men, men, men der, hvor vi skal et andet hen, det er, at det man skal forstå, Mark, det er, at dansk bilkommunity er uhyggeligt stærkt, og der er mange tusind mennesker, der har nogle fede biler, de bare gerne vil vise frem. Og det er ikke dem, der er forurener. Mm. Det skal man prøve på at forstå nu. Det er en Toyota Supra, som der har kørt 2500 km om året, og man har kørt med eller uden katalysator. Det er inderligt ligegyldigt. Ja. Det betyder ingenting. Mm. Vi skal angribe nogle helt andre steder. Men det er jo 2023, Niels. Så ja, der ja. Er jo, det er jo alt de der, ja, der ja. det klimasnak der. Ja, og, og, nemlig. Men der, der skal vi prøve at fokusere på. Hvis jeg nu fortæller dig, at ic 3 toner, og IC4-togene, som der brager lige ind i centrum af alle byer, ja. de er ikke partikelfilter på. Nå, det vidste, de køver, det vidste jeg jo ikke. De kører fri oplæsning. Okay. Skal vi prøve at kigge på dem måske? Det kunne godt være, vi skal overveje det. Jeg tror, også, jeg, tror også, politikerne de kigger på, på togudviklingen ja, også, men ja, altså, det er sjovt, ja, det, de starter her så. Ja, ja. ja præcis. Ja. Øhm, fordi det, man gør, det er, at man prøver på at kvæle noget bilkultur. Og der kan man bare sige, nu har du selv, som du siger, også været med til nogle af de her biltræf og så videre. Hvor skal de ellers gå hen? Det er jo det. Folk stopper jo ikke med at interessere sig for biler. Nej, nej, men hvor skal de gå hen? Så det eneste, der bliver resultatet, er, at så bliver det fuldstændig uorganiseret, det ja. hele. Og derfor etablerede Laura og jeg, vi gik og tale om det næsten hele sidste år, men siger, hele de sidste år gik jo faktisk bare med at, prøve at, at hjælpe alt det, jeg kunne. Og folk var sindssygt søde. Vi anede ikke, hvordan vi skulle gøre det, fordi vi brugte en formue på advokater og jurister osv. Og så, videre. så vi satte har en kastliste mærket op til 300 kroner, så vi ligesom bruge over... Det koster 35 kroner normalt. Ja, ja. Så vi overskuddet på at betale nogle af de her jurapenge, og folk var bare vanvittigt søde. Hvor mange fik I solgt? Men det, det lyder, jeg vil faktisk godt sige det, men jeg tror øh, for en 6 700000 600.000? Ja. Hold da kæft. Ja. Det er løst, Det er har lyst til at sige, at vi brugte, vi brugte også råb og stoppe igen. Ja. Øhm, men, men, øh, men, det, men, men, det, viser jo også noget om, altså, at folk bare står sammen. Ja. Vi går og tale om, at vi bliver nødt til at lave noget, fordi vi har en forbrugerorganisation i Danmark, den hedder FDM. Øh, det, det, er for ja. en dansk motorejere. Jeg oplever ikke, at de har gjort noget som helst for den danske bilkultur. I hvert fald den bilkultur, som du og jeg interesserer sig for. Er, de ikke også med, er der ikke også noget stat i over FDM, eller er det mig, der tager fejl der? Nej, det er der i ide okay. ideen, ideen, er, at de skal rådgive staten, og det kan være infrastruktur, det er, om du skal have motorvej mere, og du okay. ved, alt sådan noget. Øhm, På den måde? Ja, øhm, jeg synes, øh, du ved, jeg oplever i hvert fald ikke, at de er sådan rigtig to til genmæle mm -hmm. omkring det her. Det synes jeg, de burde gøre. Ja. Øhm, så det går at jeg taler om, men det vi også ved, det er, at vi simpelthen ikke Tid, det er ikke os, der skal passe den her klub. Vi skal selvfølgelig agere i den, men der skal også være en, der sidder ligesom at tårholde i det. <hømmen> og først i tøjlede ansætter jeg Kasper. Kasper ansætter til at sidde og styre vores webshop. På det her tidspunkt, der sælger vi alt muligt lort på den her webshop. Ja, ja. Æ, fældrenser, øh, sidepuder og øh, pisserkanal. Og jeg hader det. For at sige det Mark. Jeg hader det. De siger mange ting Det er ikke bare, jeg kan det, holde det, mig Det der til. Driver dig. Overhovedet ikke. Nej. Så er det også forkert at sige, at jeg hader det. Du har fuldstændig ret. Det er i hvert fald ikke det, der driver mig. Det er den, det er den, rigt, det er den rigtige formulering. Og øh, så er vi på Motorshow i Herning, og det er ikke ret lang tid siden. Det er februar, i starten af februar. Og der er 43.000 mennesker, der går igennem Motorshow på sådan tre dage dernede. Og vi har Prime Spot, vi har bus og bil og det hele med, og vi står dernede. Og det, jeg tager hjem derfra, det jeg oplever, det er, det ved du selv. Så siger folk til mig, hey, det er sgu den lille, en gas, og til dig jeg siger, det er sgu da Marcus H.D. Alt det der. Ja, ja, ja. Og det er vildt, det er vældig fint. Men nummer to ting, som folk siger mest til mig, det er, tak for alt det, du gør for os. Fuck, det må være fedt. Altså, ja. Det, så, så ved man også, at man har gjort en forskning. Ja, det rører mig da helt ja. vildt. Øhm, fordi jeg bliver jeg, jeg, jeg med at sige, jamen, jeg tror ikke, jeg er den bedste til det, men jeg er åbenbart den eneste. Ja. Øhm, du har taget deres kamp. Ja. Ja. Øh, på en eller anden fasong, så... Jeg tror, der er rigtig mange mennesker, der er glade for os, hvis de har været udsat for det, og, så, altså, altså... og kender en, der er udsat for det, eller ja. potentielt i hvert fald kan blive udsat for det, ikke? Præcis. Nå, men jeg, da jeg tager hjem derfra søndag aften, og Lauke, han griner altid af mig, Fordi han siger, Niels, det der altid sker, det er, når, vi er til noget, du ved, flere dage, noget, du ved selv, hvor intens det er sådan noget, så du er smasket i skallen, når Jef, du kører hjem. Ja. Og jeg sætter mig ind i bilen, nede på messen, der har bygget et nyt anlæg, som en del af vores messestand, der har været fire mekanikere, der har bygget sådan i min bil, og jeg sætter musik på, at jeg skal høre Money for Nothing med Dire Straits. Det er det, jeg beslutter mig for. Så sætter mig ind i bilen, jeg kører jeg i 8 sekunder, så går det hele ud. Fordi det lavede en fejl. Nå, fedt nok. Så er jeg ro i bilen, og jeg kører helt lene Og så jeg tænker jeg, hvad fanden gør jeg? Vi skal lave en Cars Members Club. Det er det, vi skal. Og Kasper havde jeg jo set. Han havde selv passe vores, vores merchandise, alt det der lort. Men jeg har haft noget med Kasper at gøre. Men Kasper, han var bare en champ på mæsten. Mm. Sådan en ordensmenneske. Du ja. ved, alt det lavge jeg ikke er. Du ved, men du ved, alt det, han er bare ordentlig i penalhuset. Du ved, hvad mener. Du ved. Ja, ja. Garak, Så mandag morgen, der ringer rundt til de andre, øh, der er medejere af Hayan Kars, og siger, her, kære venner, vi skal gøre noget helt andet nu. Og det er Kasper, der er den rigtige mand til at gøre det. For nu skal vi lave Members -klop. Det er nu. Og så om tirsdagen, der tager jeg Kasper ind til en samtale, og siger, Kasper, vi skal forandre nogle ting her og det er jo gerne her, du gør det her. Så det vil jeg gerne. Så er fedt. Hvor hurtigt kan du lave det? Vi gør klar 1. marts. Jeg tænker, what, det er tre om tre uger. Øh, så det er fedt, fordi det er nu. Ja. Det er nu, vi skal. Og så siger han bagefter med, han, shit, mand, Niels, det er jo sindssygt det her. Det, du faktisk gjorde, det er, at du fyrede mig og genansatte mig på samme tid. <laughs> Men det er også det, der skete. Ja, ja. Det er god nok. Og, øh, og, det, vi så har gjort der, det er, øh, 1. marts, der gik vi i luften. Og det er ligesom er konceptet i vores members' club, Det er, at det koster 69 kroner om måneden det var at være sjovt, medlem. Selv. <laughs> ja, men det er jo det, jeg fastsat. Det er fordi, at jeg synes, at hvis du giver 49 kroner om, om måneden for noget, så ved du godt, at du ikke får en skid. Ja. Men 99 kroner om måneden er også mange penge for mange mennesker. Ja. Så vi er faktisk lavet det på en anden måde. Så det koster 69 kroner om måneden at være medlem, men du kan også give mere, hvis du har lyst. Og det er der mange, der også gør. Ja. Men det, vi så tilbyder, det er, at vi har den her juridiske bistand. Så er du ramt af færdselsloven, lad os kalde den det, på en eller på den anden måde, har du fået en fartbøde, du ikke forstår, tag fat i os. Øhm, så har... går har... I ind, hvis man er medlem af den members club, lige og folk med... Øh... Ja, vi kører faktisk, vi kører mange sager lige nu. Vi kører en sjov, interessant sag. Der er en, der hedder, han hedder Snap Nation på Instagram og på YouTube. Okay. Øh, han, øh, de er fra Fyn. De er taget ud om aftenen i et industriområde, finder en P-plads, har nogle gamle 320'ere med 328'ere motor i og lige og lave donuts. Det optager det fyret op på YouTube. Alle syv, biler, syv biler beslaglagt for halvanden måned siden øh, af politiet. Koordineret aktion fredag 04.30 om morgenen. 04.30? ja, ja. Kommer ind ligesom om det er narkohandler. What? Ja, ja. Æ, og tager deres biler og har beslaglagt dem med henblik på konfiskation for vanvidskørsel. For at lave donuts? Yes. Kan man det? Det ved jeg ikke, og det udfordrer jeg. Ja, det er sgu da meget for... Nå, no, fordi jeg, jeg, skal forstå... Men kan man se, at det er dem i videoen, når de laver de donuts Ja, yes, så dum er de. Øh, nej, ja. men, nej, det er de ikke. Men, men, øh, men, øh, men, ja, fordi de har, jo, de har jo ikke tænkt, at de lavede noget, der var vanvidskørsel. Nej. Nej, fordi de jo ikke kørt så... hurtigt, eller... Det er ikke en skid, de har kørt ja. 40 km i timen. Ja. Øh, øh, og, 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 så, så nej, så de har slet ikke tænkt, de om oh, det er godt, at politiet kommer, og så får en bøde for røg og støj. Den sag, den kører vi, fordi at jeg bliver nødt til at forstå loven, og det gør du jo også. Det gør ja. vi alle sammen. Ja, klart. Vi at forstå, men er det vanvidskørsel lidt af, fordi så er, det, så er vi i hvert fald helt færdige med at gøre konfirmationskørsel, og lige lave en brænder, når du kører for kirken, ikke? Ja. Så tør vi heller ikke det med, jo. Kan Ej. du godt følge den? Ja, jeg for godt hvor går grænsen? Ja. Det bliver vi til at forstå. Så det er den ene ting, vi gør. Så har vi lavet en stor ting omkring Motorsport Center Fyn. Det er en ræsebane, som jeg synes, der i den grad skal være der, fordi vi skal have et alternativ. Vi skal sørge for, at de her syv knejder, de ikke er ude i et industriområde de skal komme ned til mig, nede på Motorsport Center Fyn, hvor jeg skal lære dem at køre drifting i stedet for. Ja. Det er et meget bedre alternativ. Den blev tvangslukket for to og et halvt år siden, fordi man mente, at der var en salamander i en sø ved siden af, du ved, bullshit. <laughs> en pis. salamander i en sø? Ja. Som altså, der kunne en være troet. dyrarter ja, ja, i Polen, ikke i Danmark. Nå, okay. Ja, men, det, men det, fik man overbevist nogen om. Så den blev tvangslukket seks måneder efter den åbnede. Ja. Der brugt 25 millioner mark på at bygge den her, det her motorsportsanlæg. Så han, han åbnede i seks måneder, og så blev han tvangslukket i to år. Det er sgu da for dårligt, at der ikke bliver opmørsøgt. Det er vi gået og råbt der skrejet om, og sammen med hele vores community, der har vi skrevet Danmarks historie i høringssvar. Der er ikke over 6.000 høringssvar på, at den skal åbne igen. Ja. Den åbnede i forgårs. Fedt. Vi var nede for en måned siden. Vi er vores members club, fordi 69 kroner om måneden, de går selvfølgelig til alle de jure og alt det her. Men det går også til, at vi tager nogle af pengene og giver til gode formål. Så vi gav ham en check på 25.000, så han kunne betale sin sidste advokatregning han åbnede i Det er jeg stolt af. Jeg er ja, stolt ja. af, at vi har to lovlige gaderæs. Jeg tog fat i Danny i Randers, der det. Så Danny, hvad er din største udfordring? Det er at finde frivillige. Hvad tilbyder du den frivillige? Jamen, de kan særligt nemt at, at gå op og få en hotdog deroppe. Så det, er der ikke, det er folk ligeglade med. Ja, ja. Så du skal sørge for, at folk føler, at det er en del af noget. Øhm, så tog jeg fat i Airtox, så jeg prøvede at vi nødt til at samarbejde omkring det her. Så jeg var i lørdags op og Airtox-sko til alle frivillige. Nu er det én sko på. Og vi har egentlig gået aftale med Engel Workwear, som der laver arbejdstøj. De kommer til at producere arbejdstøj til alle 30 frivillige deroppe, hvor der selvfølgelig står Stream Randers og alt det her. Ja, ja. Så er du en del af noget. Det betaler vi. Fedt, ja. øh, sammen med Engel, sammen med Airtox osv. Så, så vi prøver på at gøre en forskel i morgen. Der holder vi træf. For det første træf nogensinde. Car Girls Danmark. Ja. Nu er piger med i bilcommunityen. Ja, pludselig. nemlig. Ja. Fordi, som de siger, du ved, de vil være trætte af at komme ud til, til biltræf altid. Folk kigger på dem, som om de er påhæng. Ja. Aliens. Ja, ja du <laughs> ved. Når du er bare er med din kæreste derude. Ja, ja, ja. Det er de jo ikke alle sammen. Nej, nej. Der er også piger, der går op i biler. Præcis. Der er også piger, der går op i gaming, for eksempel, i det, jeg laver. Det, ja, det, ja, nemlig, og det må jo også være sådan lidt, du ved, what? Ja. Øh, men, men det er der jo. Ja. Øh, så vi har øh, allokeret, øh, vi har, vi, det er sådan, øh, car, så er det, at vi flyttet ud på landet, så vi har 1100 kvadratmeter øh, halv til at filme og til biler og alt det der lort og så har vi nogle studier og så videre derude. Vi har rigtig meget udenomsplads. Så i morgen, der kommer der over 200 biler, og det vil sige, med, altså 400 tøser. Hjem til jer. Hjem til os. Ja. Fra 16 til 20, og den byder vi velkommen. Og, fordi jeg synes, det er godt, det, det er du med på med det her, Mark, jeg synes, det er et godt formål. Så jeg sagde, I er velkomne. Jeg, du ved, vi, vi starter grillen op sammen med slagteriet i Aarhus, og de har hjulpet os, så vi kan komme med du ved, rigtig lækker grillmad til dem, og sodavand, og en god aften for dem, og det betaler jeg. Fordi det, gør jeg jo ikke, men det gør vores members club. Kan du følge den? Jeg føler det. Æm, så, så, det så det er der, vi er i dag med det, og det er jeg pisse stolt af. Æm, så jeg kæmper bare videre for den Bil Community. Nå, det man kan sige, det er, at... Ja, det lyder fuldstændig melankolsk, men jeg prøver at sige det alligevel. Hvad kunne jeg godt tænke mig, der står på min gravsten? Og jeg vil, jeg vil skrubbe skide på. Prøv at tænk dig, hvis der bare stod, at han blev blevet rig. Det vil jeg med skide på. Ja. Det er med og at ved... gøre en forskel, ikke? At bruge ja. sin platform til noget, der giver mening. Som Nemlig, til andre. præcis. Og, og, lige nu, hvis jeg, uh, gud forbyde vil køre galt på vej herfra, ja. så er det i hvert fald, så er det være, at jeg heldig, at i hvert fald står, at jeg forsøgte at gøre en forskel. Øhm, fordi vi står i den grad midt i det lige nu. Men, men, men du ved, det kan være, heldigt, at jeg så heldig, at kunne stå, at det gjorde en forskel. Ja. Så kan jeg ikke opnå mere her i livet. Det er jo det. Øhm. Og det er, jo, det er jo også en af grundene til, at det har jeg jo også tænkt over i min, i min tid nu med, med streaming og, og YouTube og alt det her, jeg har lavet igennem tiden. Hvad kan jeg lave nu, der gør en forskel for andre? Ja, for øh. hvornår startede du egentlig? Nu er jeg med på, at nu er det bare mig, der har snakket helt sindssygt ja, indtil ja. videre, men det er jo også ligesom det, der dit koncept. Men, men hvordan, hvornår streamede du noget første gang? Øh, 2011. Wow. 2011, der sad jeg stream på en platform, der hedder Justin TV. Så, øh, yeah. så det, er, det er mange år siden, ikke? Ja. Yeah. Øh, og det at, var det var gaming. Det var det var gaming dengang, det var FIFA dengang. det var FIFA. Det var bare game capture card kun gameplay og så mikrofon. Øh, okay. Helt he old fashion. Øh, men for at lige komme tilbage til det. det, det altså det, for mig handler det nu om at lave noget indhold, der giver mere mening, som ikke bare er mig der gamer eller at se mig i indhold som mange andre YouTube laver. Hvis man giver noget værdi tilbage til andre, mm. f.eks. som som så vi snakker her om om nogle vigtige ting, synes jeg også. Mm -hmm. øh, der, altså, det er vigtigt at berøre de ting. Så det, det er det, jeg gerne vil bruge en platform til. Også nu, hvor jeg selv har været igennem en livsstilsændring. Og, ja. ja og, hvor lang tid du egentlig været? Er det et års tid? Eller hvad? Øh, det var i starten af 2022, jeg for alvor gik i gang med det. Ja, så øh, godt, godt et års tid, ja. ja så er du bare sur? Eller hvad gjorde du? Hvad, ja, der, hvad skete der? Ja, jeg, jeg fik det bare dårligt, ikke? Altså, ja. man, jeg fik det super dårligt med, med mig selv, og jeg havde det dårligt i kroppen, og jeg var sådan, nu skulle der ske noget. Så jeg lavede mit setup inde ved siden af, og øh, nu, det, i samtid med, at jeg gik i gang så tænkte jeg, laver også et vægttab oveni. Nu går jeg bare all in ja. øh, for at lave en forandring, for at vise folk, at øh, nu tager jeg mig sammen. Ja. For jeg føler, at jeg har stået stille i, jeg ved ikke hvor mange år i mit liv, der er ikke sket noget. Øh, nu skal jeg gøre noget for mig selv. Øh, Hvordan var du, var du slank som barn? Øh, det er svingende, men nej, jeg har altid været lidt, jeg har altid haft en lille mave, men det ja, er... Ja. Øh, Ja, yeah, det gik sgu opad. Øhm. Det er jo det der problem men ja. det der, ikke? Jeg, ja. Og jeg må også gerne, alle må tage med ind i det, men, men jeg må jo også gerne, for jeg har også en, en, en fortid, hvor jeg jo som 16 år jeg vejet 132 kilo. Øhm, og, og, og så, og så øh, har jeg jo egentlig sådan bare, så har jeg også kørt en lille bitte smule elevator undervejs, men jeg tror, at jeg kunne sige, at jeg piker på 145 kilo. Øh, og der er jeg altså ved at være en stor dreng. Ja. Øhm, og ja, det, der skete for mig... Øh, for det kan også være, at nogen kan bruge det derude jo, øh, det var, at jeg for ni, jeg tror det er ni år siden, ni eller ti år siden, der blev jeg bare sur på mig selv. Så tør jeg over, Fitness World, ja. og så gik jeg derover, og så kommer der en ind, jeg kender, og så siger jeg, Nils øh, det er ikke det rigtige sted for dig, det her. For du aner ikke, hvor du laver, kan jeg se. Så nej, men det er du da fuldstændig ret jeg har aldrig været her før. Ja. Altså, men, men det du skal gøre, det er, at du skal tage fat i Kasper. Han har noget et Performance Gym inde i Aarhus. Okay. Så, så kørte jeg hjem, og så skrev jeg til Kasper om aftenen en mail. Hej Kasper, du ved, det, er står galt til. Ja, jeg ja. skal tabe mig. Hvor gamle, og hvor gammel var du? Du var 16 der, eller hvad? Så? Ja, nej, nej, er jo, nej, nej, det er, jo tiden er gået, så det har været, det er 10 år siden, tror jeg. Jeg tror, jeg var 32. Okay. Øhm, og så, jeg, så skrev jeg til ham, og så håber jeg jo, den kan du nok have føle at han aldrig vil svare. Ja, hedder, ja. for så kan jeg bare fortsætte. Ja, ja. ja han ud. svarer sgu. Ja, det går han. Vi ses ja. i morgen kl. 8. Satans også. Ja. Og så tog jeg ned til ham, og, øh, og, jeg var fuldstændig sikker på, at jeg vidste, hvad jeg vejede på det her tidspunkt. Og det var 115. Det var jeg fuldstændig sikker på. Du ved, fordi, den, min vægt den blæste jo op og ned. Ikke? Ja, ja. Og så sagde han, du bare hoppe op på vægten. Så nah, er det behøver jeg ikke. jeg, jeg vejer bare, du ved, det er fint, og 115. Og så, og så hoppede jeg op på den, og så vejede jeg 100, jeg tror bare 135 på det tidspunkt. Oh, er det ja, er jeg, er det, er det er alligevel også et stemt siden Ja, og det er det. der plukkede jeg noget ved siden af. Ja. Og øh, så sagde han, at hvis øh, altså, du virker som sådan en, der godt kan lide at være ultimativ. Yes, så sagde jeg så. Øh, så du kan tage et tre måneders forløb her med mig. Og så sagde det skal være det mest sindssygt tre, måned <tryk> tre måneders forløb, du har. Ja. Så træne ved ham fast tre gange om ugen, og så dyrker jeg selv motion to gange om ugen. Mm. Og, så, øh, og så er det fuld kostplan med mm, altså, så mange koldehydrater. Ja. Nul. Colorado og det var bare ren protein og ja og, og grøntsager. Ja, ja, øh, ja, nemlig. Det var grønsager det er også og, lidt af det, jeg gør, og, og ja, Nemlig, og så ja. faste. Helt ja. sindssygt. Det gør jeg faktisk også lige nu. Ja. Og det er, det, det, det er spændende det fasting der. Altså, ja, jeg men kører det kan sang, man jo vende sig til. 16 kører jeg lige nu. Øh, 16 ja. timer med fast. Og det er også, altså... og hvordan find, gør du så fra... Så du spiser aftensmad? Jeg spiser og... aftensmad og, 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 middagsmad, men jeg spiser ikke morgenmad. Nej. Øh, det er jeg kortet væk. Og så er det cirka 2 eller tre måltider om aftenen. Nogle gange kan... Hvis jeg lige lægger sulten, på popcorn i stedet for. Det, det, det fylder dejligt, jo Det er 300 Og jeg er endda light popcorn Så fanatisk er jeg ikke? Ja, ja. Altså, Så har jeg light popcorn I stedet for øh, For dem med mere fedt i Så så fanatisk er jeg ja, ja. Men jeg, jeg er jo lidt i tvivl Fordi jeg, jeg synes jo Det der øh, Nu har du så gjort det På en rigtige måde Med en, med en personlig træner ikke? Ja, Det er det, det virkelig for mig I hvert fald Ja men, men jeg er lidt det, Fordi jeg, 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 har, jeg fortæller tit folk Det er en livsstilsændring Det her Det er ikke noget vægttab Fordi det skal være resten af dit liv men præcis øh, så det er bare, jeg synes, det er vildt, at du i de tre måneder der, du har ikke haft nogen tilbage, tilbageslag siden. Der man sige, jeg, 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 tror faktisk, jeg fik et negativt tilbageslag på den her måde. Jeg gik fra 132, der det, det jeg så kom en gang, det går ugen efter. Så kom jeg ned på 132, det hoppede jeg på vægten, ikke også? Ja. Og så på efter tre måneder, var jeg 106. Så jeg rykker 26 kilo jeg er på tre måneder. Det er vildt. Ja, ja øh, men jeg er jo skør i skallen. så jeg vender bare tilbage i spise. Og du, altså, jeg bliver helt skør. Ja. Og det er faktisk lidt ærgerligt, Mark. Det var, at da jeg så var færdig med, med, med det ned ved ham, så fik jeg en, så skulle jeg prøve at være noget, jeg aldrig havde været med det før, jeg skulle være tynd. Ja. Så blev det en målsætning i stedet for. Så kom jeg ned og 97 kilo, og når du er to meter lang og har en, altså, en kropsbygning, som jeg har, der troede folk, at jeg blev dødsyg. Ja. Ægte dødsyg. Det, det er og jo det ikke, ikke... Niels, de kendte jo. Nej, men jeg var, men, men jeg var meget, meget, meget tynd. Ja. Øhm, og, Hvad øh... vejer du nu så? men det kommer jeg tilbage til. En lille okay, lille. ja. Øhm, men, men der, øh... Det var, det var ikke det, jeg gerne vil mødes af. Det er bare folk, de kommer forsigtigt hen og siger, har du fået kræft? Øh, nej. Okay, det er rimelig vildt spørgsmål at stille. Ja, ja lige ja, ja. præcis. Øhm, og der prøver jeg på at vende noget op oven i mit hoved. For hvad er målsætningen i virkeligheden? Det er, at jeg bare gerne vil være sund og have det fint med min egen krop. Jeg nyder, at jeg kan stå og børste tænder om aftenen i, altså i bare mave, ikke? Og ja. tænke, det er sgu okay. For første gang efter, det er jo først de sidste 10 år, at jeg kan tage på stranden eller ved poolen og ikke have en t-shirt Du ved sikkert godt, hvad jeg mener. Det er først nu, at jeg begyndt at have det sådan der. At det er ved at være det, fordi nu er jeg kommet ned på en normal vægt i fedtprocent og Så for mig er det også helt nyt, og nu har jeg også fået noget styrke på, så jeg er i styrketræning samtidig med, fordi jeg vil jo gerne også være stærk samtidig med. Nemlig. Og jeg har fundet ud af, at det er de sidste kilo her, der er bare... Den kan bare ikke få, ikke? altså det er, det, det er så svært, øh, og det kræver yeah. så meget disciplin i det sidste. Ja. Yeah. Men kæft, ved, det, det, det er hele værd hele det rejsen er, det her. Fu fuldstændigt. Ja. Men jeg synes, jeg har fundet en balancegang i det, i stedet for nu. Fordi for at svare på de spørgsmål, om jeg så fik fallbacks og så det går jeg ikke, men jeg fandt i hvert fald ud af, at 97 kilo, det kan jeg kun veje, hvis jeg sulter mig selv hele tiden. Ja. Øh, og og, og det, det er jeg er 500 også. 500 kalorier hver dag. Øh, nej, jeg er jo nede på altså, løbe 1000. Ja, det er jo også usundt. Altså, det, det, det er jo decideret usundt, og ja. du du bliver idiot. Ja. Din hjerne har så brug for noget. Ja. <laughs> så, så, så det du i hvert fald ikke. Mm -hmm. Og jeg synes, jeg har fundet sådan en balancegang. Min mor sagde undervejs, som sagde, jamen Niels, sult, det er jo også bare en følelse. Ja. Og, og alle følelser er okay. Du ved, den gik jeg tit med. Ja. Det siger, jamen det kan godt være, at jeg er sulten. Du ved, jeg er da også sulten øh, nu men det er okay det er helt okay det er fint nok ja. øhm, men... og og, det, og det, det, det er jo det jeg har med, med for eksempel folk øh, som også der har været overvægtige det er at vi har den der trang til at... Og det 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 er psykologisk altså det det er det er nøj, og det ligger jo jeg tror simpelthen det ligger latent i os ja det tror det jeg tror jeg ja. altså du ved fordi at tanken lige nu om du ved, hvis jeg hvis vi nu var hvis vi ikke ville tage på så kunne vi godt tage på en café lige nu ikke ja. eller og nachos og alt muligt ja, ja. for det er lækkert. Ja det hele. Men det så skal... Det dopamin i hjernen, når vi ja, sidder og spiser ja, det, mad, det, ja, mere, mere, mere. Ja. Og så tager det jo kun for, for det mavesæk. Det tager øh, min, min storebror læge, så det kan han kunne fortælle mig noget om. Det tager meget få dage for en mavesæk at udvide sig. Ja. Og vende sig til at have meget i sig. Ja. Og så vil du føle sult det er jo helt sindssygt, ikke? Men omvendt, så tager det også ret få dage at få det til at skrumpe ind igen. Du ved, så det er bare ligesom en ballon. Du, så, så, så hvis du bare sulter lidt, og så spiser små portioner, så går det jo egentlig også okay. Ja. Så bliver du meget hurtigere. Det er Rimelig simpelt. Men jeg fandt ud af, at jeg helt bare ville være sund. Og så for nogle år siden, så var der nogle gutter, der lokker mig med til basketball. Jeg har aldrig dykket en fucking Du er også lige manden til basketball. Lige, lige præcis. Højning, Elsa, altså. De sagde ja, ja, nemlig ja, ja. til mig, vi er ja. til en fest sammen. Så siger de, at jeg siger, basket? Nej, jeg skal ikke nu med en bold, men stik mig en bil. Ja. Så siger de, at nej, nej, Niels. For vi kan ikke lære en lav mand at blive høj. Men vi kan lære en høj mand at spille basket. <laughs> præcis. <laughs> ja. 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 Og så, øh, så tog jeg med, og det går sgu egentlig meget godt, fordi jeg spiller jo center. Og, og, der har jeg haft brug for lidt styrke, i stedet for, og egentlig også veje lidt. Så, så for at svare på det spørgsmål, hvad fanden jeg vejer i dag, jeg ved det ikke, men jeg vil på 109. 109. Ja. Yeah. Og du står jo knivskarp, Niels. Det, det er fint. Det, er Nå, det, det bliver aldrig ja. perfekt, for jeg har været overvægtig så mange år, så jeg ville have lidt løs hud og ja, sådan ja, lidt. Det tror jeg også, jeg kommer til, når jeg er ja, ja. Ja, og hvad så? Ja, fuck det. Det er, ja. det, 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 er jo en del af ja, det er minder. Du ved, ja. så, så ved man, at man har været et menneske, ikke? Det er ikke spændende ud, som det var engang. Mm. Æh, ja, og, så, det, så det er fint. Så jeg, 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 har, jeg har opnået at få det rigtig, rigtig godt øh, med mig selv. Og det Fast tror det er jeg... er det vigtigste. Ja, og du ved, jeg skal også til dig nogle gange, fordi det er også en del af historien. Jeg synes også, det er fedt, du også fortæller om det. Fordi det er en del af din historie. Jeg vil øh. gerne, du ved, der er mange, du ved, når, når jeg sådan fortæller om det og sådan noget, så er jeg bare sådan, Mark, du er ikke personligt træner. nej, men jeg ved med, at jeg får så mange beskeder på Instagram, at folk, de, for, altså, de får hjælp af mig. Ja. Yeah. De, de gør sgu noget ud af det på grund af mig. Ja. Yeah. Uh, og det, og det, det ramper sgu. Altså, at det, jeg er det er ja. jo forskellen. Det er den forskel. Og jeg det, prøver ikke at være ekspert, jeg prøver sgu bare at være et godt eksempel nu, og, og tage vare på mit eget liv. Og det er også. så fedt, du gør det. Og hvis andre, de kan bruge det til til deres rejse, så er jeg jo glad ja. men jeg fremstiller mig ikke selv som ekspert eller jeg ved hvordan man gør fordi det er individuelt for hver enkelt person hvordan du kommer hen til at, at få den krop du gerne vil ja det er um, fuldstændig rigtigt og så tror jeg bare det vigtigste det er det med den her ikke at være fanatisk ja. fordi det er uholdbart det kan man det ikke, godt... for nogen, ikke for fitness bros det er det er jo en livsstil man, 100 procent men ja. for, for okay så for 95 procent af befolkningen ja. <laughs> altså for alle de andre som der bare skal have et helt normalt liv og det, og det, det har jeg jo også kunne set nu, siger nu øh, vi, vi, har en masse unger, det er jo fredag i dag, ikke? Og så plejer at vi, har sådan en pizza-tradition. Uh, du ved, så hver, hver anden fredag, og vi samler alle sammen, så, så henter vi pizza eller det, det, gør vi også. Men du ved, så nu lige nu har nu min hustru, hun gerne lige smide to kilo eller et eller andet pis, ved. Så siger hun, så kan jeg bare lidt forbi slagterede gutterne, du ved, så tager jeg lige et par gode bøffer, og så henter jeg en god salat. For mm. det ville jeg jo faktisk hellere have en pizza, egentlig. Du ved ved ja, godt, hvad man jeg mener, ikke? Det er det mere lækkert, ja, ja, ja. dybest set. Uh, og så får ungerne stærk pizza, og det kan godt være, at jeg har et stykke af deres pizza også. Ja, ja. For det skal være plads til der det være plælligt, hele. Der skal være prøv at det, er jo, igen, det er jo en livsstil. Så yeah. man, skal gøre, man, skal ikke gøre, livet surt for selv. Og jeg har nemlig gjort det der, dengang jeg gik i 8. klasse, der gjorde jeg det der, der spiste jeg en portion havregryn hver dag. Tre råbrødder. Løb 5 km hver dag. Ikke andet. Men det er jo et, et halvt år. Yeah. Og så tabte jeg om 21 kilo på, på, et halvt år, jeg kom ned og var, mit BMW var undervigtigt. Ja, okay. Og da jeg kom tilbage, øh, fordi jeg gjorde det mest over sommeren, min lærer kunne ikke kende mig, min, øh, min, min, der kunne ikke kende mig. Nej, det var fandme og de var sådan, altså, fanden, de, stod der, og lige pludselig var alle pigerne snakket med mig, men så var jeg sådan lidt, så jeg kom tilbage, så fik jeg alle guderne af det, så tog jeg det hele på igen på det ja. år. Ja. Fordi at jeg, ikke, jeg, fandt, jeg fik ikke læring om... Nej, du har ikke, at, du har ikke ændret din livsstil jo. Nej, du har bare jeg, lavet noget, øh, noget, noget, så momentært. Jeg fandt ja. bare ud af, at jeg er mega stedig, og jeg, hvis jeg, jeg har en mentalitet til, når jeg har gjort noget, så kan jeg også gøre det, så jeg kan være med, men det gav mig så meget nu, at nu, nu ved jeg, at jeg kan være ja. ved, agtig, ikke? Hvor meget var du oppe på vej, Hvad spørgte du? var det altså, mest nu her? Ja, nu her, øh, det er 124 kilo, jeg, oh, tror jeg og jeg vejer 86 nu, og det er med oh, øget man. muskelmasse, ja. Altså, ja, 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 ja. jeg er kommet lidt på armen, ikke. så jo, altså, jo. det er... Var så, du kommet op på 124? Det også. 124, det var i slut 15, jeg var i det, ja. slut 215. Ja, det er også i overkant. Ja. Men igen, som jeg siger, det vigtigste, det er ikke det bare at sig sund, og så bare tage det der, jeg, jeg er med heller ikke specialist med noget som helst, men, men jo, lige med biler nok, men, men ikke inden for, for vægttab. Mm. Men, men og så tror jeg, det vigtigste, det er, at det kun er kun dig selv. Du, ved, det, du skal have det mindset med, ja. ellers bliver det ikke til en skid. Det er mindsetet, det er det, er det vigtigste, og disciplinen yeah. også. Yeah. Og, og, der er mange, der spørger, hvordan, hvordan gør man det, Mark? Hvordan, jeg kan ikke få mig selv til det, så siger jeg, det er fordi, du ikke vil det nok. Ja, ja, 100%. 100%. Hvis du ikke vil det, så, så kommer du ikke derhen. Nemlig. Og så, ved, så tror jeg også i hvert fald, nu er jeg jo så gammel, så du ved, så det der med kostpyramide. For det er, sådan lidt, det er lidt en misforståelse en gang imellem, du ved, det der med, øh, fordi jeg tror, jeg lærte en gang, det er ikke rigtigt, så er der nok en, der retter mig. Men et gram kulhydrat binder to gram vand, ja. så, du ved, så, du kan bare få så meget væskeophobning, så det er fuldstændig sindssygt din krop. Så hvis du gerne vil du ved, kunne, kunne, se resultatet på vægten, så bare nøjes med masser masse proteiner. Ja, ja. Så ved, får du kylling, Får du Købe. kød? Oks og 7 87%. Ja, lige præcis. Kør, kør på det. Ja. Og så prøver lige at skråtte øh, alt øh, kartofler, pomfritter og spaghetti og alt det andet lort ja. ved siden af der. Så skal du edde med en barseløg, ikke? Øh, så præcis. sker der noget. Hvis det er mega, det er mega fedt og, du, og vigtigst af alt så er det jo den mindset, du har i dag. Jeg er øh, psykisk ændret fuldstændig. Det er, fordi vægttabet har ikke bare ændret mig. Øh, det har ikke bare ændret mit, mit, mit øh, fysiske udseende. Det har ændret alt for mig, altså ja, hele det her, det har bare ændret alt og åbnet nye døre ind til alt, så jeg føler mig som om, at jeg er et helt nyt menneske. Folk, øh, folk vil også sige om mig, øh, hvis dem, der kendt mig før i din periode, det er ikke mine venner, mm -hmm. øh, men jeg, jeg er sikker på, at der er mange, der vil huske mig fra gammel tid og, og finde mig lidt mere, noget mere, altså det er det, hvor der minder, nok klinger mindst på en men arrogant. Ja. Øh, Men hvad de har... det har Skal vi sige du er arrogant nu eller nej, nej, hvad? Øh... Siger... Nej nej Det tror jeg bestemt ikke okay. det, det, det tror du få jeg okay. det er dig, Det håber jeg Det i hvert fald ikke Det synes jeg <laughs> ja. men, men før Du ved det er jo meget overvægtigt mm. Med det panser jeg havde på Kan du følge den? Ja. Du ved det, det Altså så Lige smart nok i replikken Og lige dit den der, den Du den ikke Fordi ja. jeg overkompenseret helt vildt For jeg selv synes At det er lignet lort Ja øhm... jeg synes, Så skal man kommentere et sted ikke? Jo det, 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 det gør jeg i hvert fald ja. Men jeg synes Jeg så faktisk noget Du skrev skrev på Instagram øhm... Det kan være, det var en story. Det er også ligegyldigt. Ja. Men du nu skrev det der med, altså, hvem du er i dag, og hvad du synes, der var vigtigt for dig med C63. Det lagde jeg op i går, det var det med Mercedes'en der. Ja. Øh, det var faktisk med Mercedes C300, jeg fik første gang. Ja, det, er oh, ja, det er rigtigt, øh, ja. Hvor der, der, jeg, der havde jeg faktisk også lige tabt mig for første gang. Der var jeg gået fra 124 kilo ned til 96, og så fik jeg tatoveringer, og nu skal jeg have Mercedes, du ved. Der, der, begyndte jeg også at ændre mig. Ja. Øh, på det tidspunkt øh, og, og så skulle jeg ud og det med der og jeg var lige gået fra min daværende kæreste, og der skulle bare ske noget og nu skulle jeg bare ud og have noget noget anerkendelse for hvem jeg var agtig følte jeg. Ja. Øh, og jeg elskede biler på det tidspunkt ja, ja. også. Der var jeg også øh, der der kigge også op i biler. Så og lige den bil der den synes jeg bare var fed. Ja. Øh, og så øh, så fik jeg den. Øh, men det var egentlig også jeg tror lidt det det der med fordi at når jeg den gang jeg gik jeg droppede ud af NG hansgymnasiet mm. eller HHX Øhm, og så begyndte folk at klovne lidt på, at øh, ej, det er til grin, og ej, kunne han ikke klare det, og det var ikke, fordi jeg ikke kunne klare det, det var, fordi jeg hellere ville noget andet, og ja, ja. Øh, fordi jeg ikke kunne bruge uddannelsen til noget, det, ja. det, det tiltalte mig, ikke? og så begyndte de at, der, gik lidt, øh, der var nogen, der syntes, det var mærkeligt, og grinte lidt af det, du ved, to år efter, så var de have billedet med mig i byen, ikke? Ja, ja. Øh, og så vil alle sammen skrive det til mig på Facebook, og, altså, så, så på den måde, så ændrede det der, så fuldstændig, og så tænker jeg så senere hen, nu skal jeg ud og have den bil, og nu skal folk virkelig se, at øh, Mark han har, han har opnået noget. Ikke? Men det betyder ikke en skid. Nej. Det, det eneste, det handler om, det er, at du er glad for, for det, du laver, og du er stolt over det, du laver. Det behøver du behøver ikke vise andre via penge, at du har et eller andet. Og det var heller ikke derfor, du har fed biler. Jo. Ej, overhovedet Det er, det er jo ikke. Ren interesse. Ja, fuldstændig. Ja. Jamen, jeg, jeg kan jo sidde hele vejen herop, så sidder jeg og kører i sportprogrammet, så sidder gear op, giver ned. Og det er ikke, fordi ja. Jeg ligger ikke sådan, du kører stærkt. Det er ikke det, det handler om. Jeg er bare nørdet. Øh, altså, kæmpe nørd. Og den her bil derude, den er jeg sammensat. Den her gejlede, så den ja. passer til mig. Ja. Øhm, så jeg er fuldstændig enig, og jeg kan også bare sige, sådan, ligesom for at understrege det der med, med, en tyk, fed streg. Så folk, der tror, at lykken det ligger i at få penge, og så vise, at du har penge. Det er niks. Glem det. Niks. Jeg har nogle kammerater, som der er mere velhavende, end du og jeg, vil nogensinde bliver til sammen. Og lykken, den er ikke der. Nej. Det vil jeg begge to skåne på du vil møde dem en gang imellem, når du kommer til nogle af vores træf og så videre, men du vil bare gætte det dem. Ja. Fordi de vil, det, de allerhelst vil, det er at blende ind. Præcis. Det er bare det, det de gerne vil. de har en natur om at, at tilpasse og føle sig en, en, del af, ja. af, fællesskabet, ikke? Ja, netop. Hvis, nu har jeg jo, æh, det er jo noget, jeg gerne vil ind på, nu har jeg jo ah. selv fået efter tiden en Tesla. Yes! En Tesla, og yeah. jeg er jo meget nysgerrig på, hvad din eksakte holdning er til Tesla, øh, og hvad du synes om Tesla. Fordi nu har jeg haft den i nogle, i noget tid, yeah. øh, og sådan elbiler generelt, men især Tesla, hvad hvad tænker take på det? Og du skal være ærlig. Jamen det er jeg også. Øh, ja. Se, helt, øh, helt generelt, så øh, så synes jeg, at elbiler øh, og Tesla, det synes jeg er to forskellige ting. Ja. Og det synes jeg, i den stund, at det Tesla har gjort, det er, at de har taget en computer, ja. og så er det bygget en bil rundt omkring den. Det er det er, øh, det er bilens svar på iPhone jo, Tesla, ikke? Præcis. Ja hvor jeg synes, at hvis du tager VW, og du kan tage alt muligt andet, så tager det lidt Mercedes i høj grad, så har du når de har så taget en, en, en bil, de havde i forvejen, og sætter på på mosen computer ned i den. Ja. Og det synes virker helvede til. Øhm, øh, men, men der, hvor jeg er i dag øh, på, på elbiler, jeg synes, Mark, jeg synes, vi har to forskellige ting. Jeg synes, at du har et transportmiddel, og du har det der en bil. Ja. Bil er noget andet for ja, mig. Ja. Ja. Øhm, når jeg kører herop hvis vi skal være fuldstændig ærlige, så er jeg jo bedøvende ligeglad med, hvilken brændstof min bil den kører på. Hvis jeg... Ej, det skal jo være Oxfam 100. Ja, jo, jo, forstår man forstår mig ret <laughs> om det var, vi har også en E220D derhjemme, og ja. om jeg har taget den, eller jeg har taget en 63 SAMG, eller jeg ja. har taget en Tesla. Det er ligegyldigt. Det er ligegyldigt. Fuldstændig Det er lige transportmiddel, ikke? Det er lige præcis det, det er. Ja. Fra A til B. Yes. Øhm, så, så jeg synes, at hvis jeg skulle have hvis, på et eller andet tidspunkt, så skal vi udskifte vores e typer mm. derhjemme. Og det kan sagtens være en elbil. Ja. Det kan det, øh, nemt ske jeg være. Øhm, jeg synes bare, der har været for store problemer. Ikke inden for Tesla, men, inden for, men infrastruktur har været forfærdelig. Så, så det, det jeg i hvert fald har sagt, det er, at jeg, jeg skal i hvert fald kunne køre problemfrit fra Aarhus til København yes. og retur, ja. uden at få... Det er jo færdigt, at jeg skal også ind og tanke, i det, jeg har. Men det må ikke blive et problem. Nej. Øhm, så, så, så det er for at svare på spørgsmålet, så, så jeg har ikke... Øh, jeg elsker jo egentlig bare biler, og ja. hvis folk, øh, og, folk der, og jeg elsker folk, der elsker deres biler, og hvis de så har en Tesla, elsker den, så er vi jo lige gode venner, af den grund. Det er ikke noget problem ja, med. Hvad, hvad tror du, hvad tror du fremtiden er, for, det for er nemlig... at der på dinosaur-juice? For jeg, jeg har jo set, at... Øh at Porsche er i gang med at udvikle noget syntetisk... Benzin. Øh, ja, benzin. Ja, benzin. Syntetisk det er, benzin, og det, det ja. synes jeg, det er jo spændende. Der er også øh, Brent, øh, og så er ja. det nye der. Hvad tror, hvad tror du er fremtiden inden for det her? Hvad tror du, der kommer til at, at være fremtiden? Fordi fra 2035 af, der må du ikke producerer flere diesel- og benzilbiler i Europa, mener jeg eller? Nej, men der skubber de jo lidt fløjten ind igen nu. Okay. Ja, øhm, for det, det er der meget... Men det, Mark, det vi skal huske på, det er rigtig, rigtig meget, af det talt betalt nu. Det er jo symbolpolitik. Det er det. Alle vil gerne være de vildeste grønne klimaforgangslande. Men det er bare ikke alle, der kan være det. Men hvis EU ja. går sammen om at lave en, en ja. lovgivning, det er jo mere der, ja, der, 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 der men der, der tror jeg... Du ved, Og derfor har Porsche jo dødhammerne travlt med at udvikle syntetisk benzin. Ja. Fordi der er stadigvæk... Øh, hvis, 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 jeg tror stadigvæk, det man jo egentlig ikke der er tvivl om, det er, hvor grøn en elbil i virkeligheden er. Ja. Det ved man jo ikke sådan helt alt om mm. endnu. Nej. Øh, og hvor store ressourcerne er ressourcerne i virkeligheden til, ud, altså til udvinding til at kunne lave øh, batterier? Ja. Øhm, det tror jeg også, man er lidt i tvivl om. Så jeg tror, at vi i hvert fald i stedet tid hey, i Danmark. Der har man jo valgt en, en, en afgiftsændring, øh, man har etableret sådan, så det er i høj grad attraktivt. Det er jo til et udfordring. Det er altid Æh. noget, når registreringsafgiften den bliver slået ned, om det er så en elbil eller almindelig bil, ja. og så er det altid en fornøjelse at se, at den bliver slået lidt af, ikke? Jo, jo, i høj, det jo, siger, i høj grad. Bare, bar, bar ja. vores økonomi stadig kan hænge sammen. Men ja, klar, det er jeg ja. udfordret. Nu har jeg mange kammerater, købt Tesla. Her. Og så vil jeg sige, at nu min storebror, han har købt en Tesla Y øh, til ja. 380.000 kroner, fordi at, øh, han har kun overlaget ud Det er meget svært det hele. Ej, han, han passer meget godt på <laughs> sin penge. Øh, men, men, og der, siger, der kan man jo godt stille ham det relevante spørgsmål, og sige, Øhm, har ikke sådan... Der, der, der er også elbilsfanatikere, og det bliver lidt træls at høre på en gang imellem, synes ja. jeg. Fordi at så kan man så stille sig dem det spørgsmål, og sige, hvad er det nu sådan man har været på fuld afgift? Altså til 900 så tror jeg ikke, jeg har haft en, øh, en elbil. Præcis. Så tror jeg sgu ikke. Så er, jeg, så er jeg stadig, men, men, jeg kan lige begge verdener. jeg ja, synes, men... begge verdener er mega fede, så jeg men det er bare... Synes jeg, det synes jeg også, det er så fint. Man kan du godt følge med spørgsmål, ja. hvor man tænker, jamen, nå, nej, så skal jeg sgu ikke have en, fordi så er der masser af andre muligheder. Ja, det er ja præcis. præcis. Ja. Øhm, så, så er det, så jeg, men jeg kan, ja, det er jo klart, at jeg tænker også over, at jeg har jo sat en, en, en masse unger øh, på den her jord, og så videre, så selvfølgelig føler jeg også, at vi skal tage et ansvar. Øh, vi skal bare gøre det på et oplyst grundlag. Det er nok mest det. Men det er jo fordi, at, at det smarte ved elbiler, der kommer, det er jo, at, at, at den energi, man så kan smide ind i batterierne, det kan jo komme fra grøn energi. Og der er vi ikke 100 endnu i alle lande overhovedet. Vi er lidt tættere på i Danmark og Norge. men... men man kan tage det fra vindmøller og andre genanvendelige kilder og smide det ind i batterierne. Det er jo det, der er smart, når man kan det rent. Men det er lige præcis det. Ja. Men der er nok lige en postgang for tidligt ude, ja. øh, særligt hvis man øh, kigger på Østeuropa, øh, hvor alle vores gamle ja. lortebiler var havne over ja. øh, i stedet for. Og du ved, nu er det jo... Der er kun den her jordklode, du ved. Så det er jo ikke noget, at vi står her... Øh, alene her i Danmark er grønne, hvis du har... Øh, lad os bare sige, 100 millioner mennesker i Østeuropa, mm. som så var der bare de største møgsviner, fordi at uh, er ding, ding, det er tre kvarters flyvning herfra. Uh, så, so, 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 so jeg tror bare, at, at jeg lurer at sig lige lidt og ser, hvad der sker. Uh, men hvad, tror du, der, hvad tror du, der er tror... det en kombination. Jeg har dog spået noget, og det kan jeg godt det kaster mig også over her. Det er kun internt, jeg har sagt det. Jeg tror, man inden 2030 finder ud af, at elbil ikke var så grønt alligevel. Okay. Og derfor giver man bedre plads. Du skal spørge, hvor store kræfter der er for Saudi-Arabien med, med, oliekilder. Ja, ja. Og hvor mange penge de har. Så, så du ved, det, men Mark, det du ikke ved, det er jo, hvad der virkelig er i virkeligheden sandheden. Altså, fordi når der er... Vi altså, ved ikke en skid. Money talks, ja. bullshit walks. Der er nogle der er nogle højere magter der, der ja. er spiller og, og Money talks og de de helt uh, top 0.01% de de styrer rigtig mange ting som vi ikke ved en skid. Du ved ikke en skid. Uh, så det så så Men hvis det er de, jo spændende alligevel jo. Det er det mega spændende. Ja. Og jeg synes jeg altså jeg synes jo at jeg elsker at følge med i i, i Tesla og Elon Musk ja. i det hele taget fordi det er så kuk. Det er jo spændende med selvkørende biler og ja, det er der der mega til. spændende. Og det nye Tesla Plaid også der kommer ud Ja altså, ja, ja det er, jo, jo jamen der, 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 sker der masser af sjove ting, men mest af det synes jeg bare, at det er sjovt at følge med i. Jeg, jeg går altid til tænker noget, som Elon Musk, øh, Bill Gates, øh, etc. Sådan folk, der sådan virkelig har gjort en vaskeægte forskel. Jeg tror aldrig på, at de ikke har gjort det for pengenes skyld. Mm. Never ever. Jeg tror, at jeg, jeg tror, når du er derovre, så er det ikke pengene, der driver dig længere. Det er, fordi Jamen, de har penge. De kunne have og solgt hele deres lort, og så sagt stop, nu er jeg rig. Ja, ja. Øh, så er det ikke pengene. Men, jo, er gennem... men, I, men, Elon, han er jo klar til at sætte alt på spidsen igen. Ikke? Ja. Han sagde jo for ikke ret lang tid siden, det er godt at Tesla skal gå konkurs. Det er faktisk ikke ret lang tid siden, han udtalte det. Det er Ej, godt at det, er godt, ja, hvad, det, det er skal en, til. Er, det er en tit men det er jo fordi, han, han har jo hans mission med Mars. Og, ja, ja. ja, ja, men <laughs> han er iskold, han, og, det, og det synes jeg er fedt. Men det er jo det, jeg tror, det er magten, der driver de mennesker, og så er det også der, deres indflydelse, og, og de kan få deres livsværker ud i, ja. ud i livet. Ikke? Altså jo, der er, det, de brænder for, det kan de få ud i livet. Elon Musk total totalt øh, nørd inden for alt, der hedder astronomi ikke? Og, og rumraketter, og det er jo hans baby, det er jo ikke... Jeg, jeg ved, Våge den påstand at sige, at Elon Musk baby er ikke Tesla og elbiler. Det er SpaceX, der er hans baby. Og det, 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 det tror jeg da også, men, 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 men Tesla var bare værktøj til noget til. Præcis, og, det, og, de kommer, og de kommer jo stadig til også med altså Tesla, hvad de udvikler på nu. De er jo i gang med kunstig intelligens og nu Både deres biler, men også en Tesla-robot er de i gang med at udvikle, der måske kommer til at statte lager og, og der er jeg jo også bare en dinosaur, fordi... Det er ikke helt sikker på, om kunstig intelligens for jeg synes det er. Det, det, det er altså spændt på. Jeg er spændt er, på. Jeg tror, det er en stor trussel, det der. Altså, det tror jeg, jeg, jeg virkelig jeg, også, det er. Jeg, jeg, har flere gange været ude og udtale også, at øh, han ser det som en af de største trusler mod menneskeheden, og det er ikke for sjov. Jeg sad med, at vi har nu Du har set Terminator før, ikke? Jo, altså Terminator 2, for ja, eksempel. Ja ja, bare en af dem. Ja, ja. Jo, jo, i høj grad. Jo, men jeg tror det, altså det skal vi ikke underkende. Jeg sad øh, for nylig med min advokat, Janus, øh, og han sagde, det er fordi jeg har øh, det større lokale, jeg har derude, og så skal jeg lege noget ud af det til en anden virksomhed. Og så jeg, så skal han lave legekontrakten. Det har jeg lovet den anden, det anden firma. Ikke? Og så det skal være sådan, der, der skal være den her opsigelse, vi skal det her. Du. Sagde, det, alt det, du sidder og siger, inden for et år, der er jeg overflød. For der sidder du bare og siger det til noget AI. Ja, men man ser det allerede nu, at AI de går ind, altså ChatGPT for eksempel hjælper skoleelever, og man ja, ja. ser, at, at de allerede nu går ind og og fjerner øh, altså, øh, øh, folk, der sidder i økonomiafdelingen og, ja, ja. og kodning, og det, ja, ja. det er allerede folk, der sidder og skriver CEO og sådan noget. Jeg har hørt mange, der har mistet deres job til fordel for det og der. der er, fordi, nu var kan de var det? det, han sagde? Kan, og, og det er jeg ikke turig at sige det, for nu prøver jeg bare at sige det, men det er hvad jeg husker forkert. Han sagde, sagde, at man mener, at man mister 300 millioner jobs på verdensplan inden for få år på grund af chat, whatever det nu hedder. Jeg øh, ja, bare kunstig intelligens. Ja, kun, ja, i det ja. hele taget. Men, det, men jeg, øh, min, min hustru, som der var så øh, pædagog, hun udfordrer lige den, der kom på Snapchat. Der kom oh, ja. den der, jeg ikke fanden, den hedder. Ja, det er ikke lige noget, jeg har deltaget i. Der, hele der vil jeg sgu egentlig bare sige, at det er, det chat, kan vi se med, med Down-syndrom. Altså, det ja, er, men, den er, den, er, virkelig blevet nøffet, synes jeg. Nå, men hun ja. prøvede bare at udfordre den, hvor hun ja. skulle... Hej, jeg er en pige på 10 år, skriver min kone til den. Nå. Altså for at teste den. Ja. For at prøve at sætte sig en pige ja, ja. på 10 år sted. og ø, min ven vil ikke tale med mig. Hvad skal jeg gøre? Nå, når du er der selvfølgelig ked af, at du ved, at det er den, og du den, og, dat, og, dutten, og hvad, hvad, er der sket? Ja, skriver min hustru så til den her. Jeg har sagt, at hun er tyk. Om det er heller ikke sødt sagt, og du ved, at det er den, og du er den, og du kan du ikke sådan komme videre? Jamen, hun er jo tyk. Slot var bare ved at ja. være 10 år gammel. Ja, ja, år, ja, ja, 10 år. ja, nemlig. Og det, der freaker hende ud, det er jo, hvis du nu sidder, du er lidt introvert, eller du skal have svært ved sociale relationer, det er, at du får din nye bedste ven der. Ja. Det, det, det er jo det, der er galt. Der er det. faktisk lavet film med det også, at folk bliver forelsket i de der, ja, ja. Øh, altså, altså der er lavet et totalt skrækscenarie, der... det der Fordi det er jo fuldstændig, jeg, jeg, jeg sidder, jeg bruger, faktisk, jeg bruger faktisk meget, meget lidt tid på at sidde på sociale medier. Øh, det er også en god ting. Ja, jeg, har, jeg, har, jeg prioriterer anderledes. Ja. Jeg, jeg vil hellere sidde og tale med mennesker. Du vil ude i det virkelige liv, ikke? Ja, fuldstændig. Ja. Øh, men men øh, jeg laver mig selv med viljefald i, i reels fælden en gang imellem, fordi jeg skal også lære noget af det. Og, og jeg har jo også lavet sådan nogle, altså, nogle principper. Jeg har en med, at vi skal bruge meget, meget lidt krudt på det. Fordi jeg vil gerne lave, lave underholdning, som folk ikke bare ser på 30 sekunder. Øh, det synes jeg ikke er fedt. Der er ingen, der kan huske det bagefter alligevel. Nej. Øhm, men vi bliver omvendt også nødt til at gøre lidt lort en gang imellem. Ja, øh, på TikTok eller hvad? Øh, ja, jeg, øh, jeg har lavet nogle, øh, sådan nogle sådan et koncept med, for jeg har haft 176 biler med det ja. Så er der sådan nogle videoer, der starter op med det. Niels, du har haft 176 biler. Hvad for en er den dummeste? Hvad for en var den dyreste? Hvad for en var det, den der? Er den, der er den. Men jeg, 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 jeg anerkender, at det nok skal være der, men jeg synes ikke, det er fedt. Nej. Så, så kunne jeg bestemme alene, og det, og det vil jeg ikke gøre i Heian Carls, men så sletter vi også TikTok nu. Ja. Jeg synes, det er noget bullshit. Ja, det, det kan jeg godt forstå, men det er det, det svært at komme for at blive. Yeah. Æ, men, men du er ret i det der med, at man øh, at at folk på på TikTok øh, og TikTok generelt som app, det er jo det er jo det er jo der quick fixes der. Ja. Yeah. Øh, og, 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 det her, vi sidder og laver nu, det er jo komplet modsætning af det. Men det bliver, også, det bliver også, kan jeg sige, der allerede kortet ned i de der små formater. Og det er jo, ja, men det bliver du nødt til, fordi du det er, jo, det er jo også en forretning. For mig er, <laughs> ja. er, det, er det er TikTok sådan noget, så, så deler du lidt ud af, hvad, hvad, hvad går det her koncept ud på? Så kan, komme ind, så kan, man komme ind og se det lange format. Og så ja, det er ligesom bare det en teaser. Ja. teaser. er jo normalt nok. Det har ja. du også på tv jo, kan man sige. Du er glædet til på søndag, for der kommer det her. Bup, bup, bup. Ja. Så det det, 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 synes jeg egentlig er fint nok. Eller bare et highlight fra, mig selv. selve. Men Mark, problemet ja. Ja. er, hvis det bliver for dumme. Mm. Og det er jo det, det gør. Så jeg sidder nemlig netop, jeg prøver på at lade mig selv falde ned i sådan, i sådan en real Instagram-fælde. Og så dykker jeg ned, og det er jo nemlig at sige det er der, at alt det, den viser mig, er jo lækkert. Det er basketball, det er motocross, det er drift, det er hurtige biler, du ved. Ja. Alt er jo tilpasset mig. Sådan her. Ja. Men er der gået en time, jeg skal ind i strække det ind her lidt, der er gået en time derinde, og så siger, det, så siger jeg til mig selv bagefter, hvad lærte jeg? Hvad kan jeg huske? Og det eneste, jeg stadig kan huske derfra, det er, at Mike Tyson, han kan bedre lide øh, cheeseburger end øh, burritos. <laughs> det er det, ja, jeg har lært på en time. Lige det er virkelig ikke særlig relevant. Og det er jo det, man kan spørge folk om. De sidste 10 TikToks, de, de TikToks, du har set, hvad gik de ud på? Endelig Nej, præcis, man kan ikke huske Lange det, det. Man kan ikke huske det fordi, men det er jo noget med hjernen at gøre, det er, at når, du, når dit fokus skifter så hurtigt, så glemmer du ting, yeah. men hvis du har fokus på tingene i længere tid af gangen, så husker du dem, så og det derfor derfor film, YouTube-videoer og podcast osv., og det sidder længere i folks hoved, der kan du lære noget, yeah. men på TikTok, der rører det hurtigt ud, fordi sådan sådan lidt, det var kedeligt videre. Kedeligt. Swipe. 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 swipe, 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 ja, ja. Øh, og, fordi jeg og tror det jo... også, det kan være skadeligt. Det, det, jeg, jeg er sikker på, at, at der vil blive lånt færre. Hvis vi, hvis vi accepterer, at ungdommen bare skal sidde og, og få reels og hvad fanden det nu ellers sidder og TikTok, så vil det blive lånt færre bøger ud fra og ikke? Ja. Fordi du kan ikke koncentrere dig en fucking skid. Nej. Øhm, og det er i hvert fald der, hvor det er i hvert fald virker for mig, fordi jeg er jo også ultra damp, altså i hvert jeg har meget energi, lad os bare sige det. Ja. Men, men, der, hvor jeg har jo ting, jeg zoner ud med, og det er jo så at se en film, det er jo at se Terminator 2, ja. for eksempel. Altså det gamle, klassiske uh, 90'er og action actionfilm, for de går så super langsomt deri. Og det gør det jo ikke i moderne film, det er jo klip, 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 hele tiden nyvinkler, nyvinkler kameraerne ja. på og så videre Der kan jo være scener deri, hvor der, der køber man det samme kamera, sætter i 6 minutter, ja. og der, der, min hjerne elsker det. Uh, og det, det tror jeg, at man lærer. Mere. Jeg skal ikke komme her og sige, at man lærer meget at se en actionfilm, Men det der med at, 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 at lige fastholde format i nogle timer, det tror jeg er sundt. Det tror jeg også. Øh, altså Det er jo også filmene fra. Det, det jeg synes, der er fedt med filmene fra slut 90'erne og start 0'erne, det er jo, de har været meget gode til at, at forudsige fremtiden. Altså, altså helt ja, vildt, ja, at ja, det, er det er har spot oven på så ja. mange ting. Så jeg, jeg har virkelig også dykket ind i det her for tiden og set film fra slut 90'er og start 0'er. Hold kæft, hvor er de gode. Også bare serier derfra. Ja, ja, det er fantastisk. Det, det er er du? Helt fanta men film i dag er noget anderledes. Altså, ikke, der er gode film nu også. Men jo, det er men der er bare lidt længere mellem snapsene, synes jeg. Jeg synes <laughs> jo, at altså, The Matrix for eksempel også er ja, sjovt. Mega det er, fed eksempel. Film. er helt vildt. Øhm, og, og det er måske ikke så langt væk Nej. Vel, altså du ved, der, der, der er nu udkom, der tænkte mig, yeah, right. Ja. Men, men, øhm, nu, men, nu begynder det lige pludselig, det var, øh, der er mange, der siger, at Matrix, det er ikke en film, det er en dokumentar. <laughs> altså, ja, der er nogen, der er så ja, ja, at sige ja, det, ja, ikke? Ja, og det er nok lige vildt nok. Men, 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 øh, men det, der er ikke nogen, der kender fremtiden, og det går enormt stærkt. Øhm, og jeg prøver bare på, i hvert fald i vores format, og det er jo ikke altid, at, at det, vi laver bare det, vi gerne vil, og jeg prøver på i hvert fald, at folk må bare godt lære lidt, hver gang. Øhm, det, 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 det er det, der gør mig mest Vi har lige, lige når kom herop, der startede et afsnit op. Tre af de biler, vi har holdt nede ved os, der Jakob den ene, der med ejer, har en cars, Han, øh, han, til en, han lavet mange mobiltelefonspil. Det er ja. til en masse penge på. Og så har han haft en bilsamling. Han går ikke op i biler. Jeg siger, jeg skal ikke sælge de biler. Det er ofte, du har biler, når du ikke engang kører i dem. Det virker ja. mærkeligt. Tre biler, de skal på auktion i Schweiz den 18. juni. Hvad er det for nogle biler? Mercedes C63 Black Series AMG, original Black Series. Altså det er for den fra 212 af? Yes. Øh, er det Brede skærme. W204 er det? 204. 204, ja. Yes. Um, og original Black Series uh, 6,2 V8'eren med 517 hester, er den der med ultra brede over det hele. Det er den ja. ene af dem. Fedt Aston Martin GT12. Aston Martin GT8. Aston Martin GT12, den kører 248 km i sit liv. Og en anden ved, og... Hvad årgang er du fra? 15. Kæft. Ja, og den har gået 210 km. Det, og det er kun mig, der har kørt dem. Det er sygt nok. Han har aldrig kørt det. jo. hvorfor har du så købt den? Investering. Investering? Ja. Øh, og det, det, vi, på dem? det ved vi ikke nu. for nu kommer det på auktion med ja. no reserve, uden mindste pris, på Bonhams dernede. Og oh, så må vi da håbe, at der er nogen... Der ja, det er bare der, det, fingers lyder. crossed. Men, du ved, men sådan noget synes jeg er interessant, det der med, at vi er ikke, hvordan vi skal sælge dem bedst muligt. Beslutningen, jeg tror, for nu skal jeg nede så jeg har stået med, sådan, han er der med Lauke nu, sådan Bonham's fotograf. Ja. Og, det, og, det, synes jeg er mega fedt. Du ved, og, og spændingen, hvad sker der? Ja, de bliver jo solgt. Ja. <laughs> vi ved bare ikke, om det går godt. Nej, nej. Øhm, men sådan noget, du ved, det synes jeg godt kan være lærerigt. Du vil tage folk med på en rejse. Kan du følge den? Ja. Øh, det synes jeg er fedt indhold. Øh, og, og, og derfor... Men det er ikke altid det populære. Ved du godt, hvad jeg mener? Ja, ja, ja. Du ved, fordi man kan også bare sige, at, det, at det, det nemmeste i hele verden, det er jo at lave, du ved... Alt er respekt for Joachim Stender. Øh, vi er også gode venner, men du ved, vi er jo ikke misundelige på det, han laver. Du ved. Det, er jo, det er jo en ny millionær hver uge, ikke? Ja. Øhm, og, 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 det er med på, det er jo ligesom at lade se og høre i gamle dage for folk. Du ved, folk vil jo bare gerne se, hvem fanden er ham folk Folk elsker penge. Altså, ja, nemlig. om det tiltrækker vi Ja, men jeg er ligeglad. Ja. Øh, det, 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 er ikke det, der er vigtigt for mig. I er også to forskellige slags personer, der ja. er jo okay. Ja, meget. Altså, og, og, det er jo det, der adskiller. Jeg kan, jeg kan både godt lide at se, se, din kanal, og så også Jorkims kanal, hvad laver med to, vidt forskellige personer. Helt vildt. Og ja. så laver vi, faktisk lavet to afsnit jo sammen. Ja. Det var sjovt øh, men, at se. Ja, nemlig. Ja. det. Men, men, og der, der er i hvert fald mange, der har sagt det. Der Joachim er Joachim sådan lidt en anden, når han så sammen med mig. Ja. Øhm, og, og, det er jeg sikkert Bare også... Var mere noget, ydmyg, føler du? I forhold til, når han er på hans egen video? Ja, ja, han er jo ikke... Men jeg synes også, han har forandret sig lidt. Altså, du ja. ved... Altså, hvis vi tilbage til, da han, da han startede. Mm. Øh, da, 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 han er lidt mere reguleret i dag, ja. øh, synes jeg. Men, okay. men øh, vi, vi er gode venner, vi taler sammen hver uge. Ja. Øh, og har, og, og, har, det, har det fint, og har jo også de udfordringer, der jo også er, det, det skal jeg jo ikke belære dig om, men det, det du laver er jo ultra hårdt. Ja. Altså, det, <laughs> øh, og du har lavet det meget længere, end jeg har, men, ja. men øh, der er jo der er alle ved alt her i livet. Det er der. Æm, der er bagsædet med alle ved at være kendt også, jo. Ja, ja, det er der. ja. Der er ja. Altså. Hvordan er det egentlig? Fordi det er faktisk sjovt. Jeg blev spurgt i morges, øh, at holde venner, de sagde, at vi tager ind til noget, der hedder Fed Fredag i Tivoli Friheden. Mm. Øhm, det er faktisk på på dig. De har tre unger, og vi har fire af dem hjemme eller et eller andet. Ikke? Og jeg var inde og se, det var, det var Queen Machine, der skulle spille den i aften, der er sådan noget koncert hver aften. Men, men der, der, bakkede jeg og sagde, nej, nej, det er ikke lige... Ikke lige dag. Nej, øh, fordi det begynder lidt... Jeg kan godt lide, at i morgen, når vi holder det her træf, eller når jeg er til stribe Randers, så går jeg ind i noget, men der ved jeg godt, hvad det er, der er min rolle. Det går ind og fortæller selfies, autografer og snak, og du ved, at se deres videoer af deres kammerats bil med 300 heste, eller whatever, alt det ja, der, og det, det, det vil jeg rigtig gerne. Men jeg går, jeg går også hjem igen. Mm. Og så synes jeg, at tage ind til, til fed fredag, at have fire unger med, og, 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 og de, de, kommer aldrig frem op mod scenen, fordi at jeg bliver stoppet hele tiden. Du vil ikke godt være med. Ja, ja, ja forstår du godt. Øhm, og derfor kan jeg godt mærke, at jeg begynder at fravælge flere og flere ting. Mm. Giver det mening? Ja. Det må du kunne tage, du har bekendt meget længere, end jeg har. Hvordan, jamen, hvordan? Jamen, øh, jo, altså der er der nogle ting, jeg fravælger. Altså jeg er i hvert fald, øh, nu er min målgruppe ændret sig lidt øh, ja. de sidste par år, og blevet lidt ældre i forhold til, hvad det til at starte med. Men for nogle år siden, øh, for nogle år siden, der begyndte jeg at fravælge at tage ud i, jeg ved ikke, i forlystelsesparker. Øh, fravælde, fordi jeg kunne simpelthen ikke øh, gå nogen steder, uden at alle folk skulle have billeder og vil snakke med mig. Øh, og jeg kunne ikke tage det ud med en kæreste, jeg kunne ikke tage det ud med familie, fordi alle vil stoppe mig. Jeg sagde også på forhånd, når der er nogen, der mig, skal vi ikke tage et jule- Det tror jeg ikke er en god idé. Nej. Det tror jeg, I bliver rigtig træt af, at jeg bliver stoppet hele tiden, og vi ikke kan hygge os for os ja. selv. Øh, og det er, ikke, det er jo ikke fordi, at man, ikke, at, at man har noget mod, at folk kommer og stopper en, for det nej, vil man nej, jo nej. gerne, men man vil ja, ja. skide gerne ud og snakke med ens følgere og sådan noget. Det er så fint. Men, men det følger med det her. Øh, det, er så, din, det er jo en lille pakke, og derfor kan man bare sige, så, så må du vel til og fra. Der er også folk, der, der spørger mig i byen, sådan, når jeg tager ind i byen, og spørger, er det ikke træls, at folk folk hele tiden vil have billeder med dig og snakke snak med dig, og så siger jeg... Nej, fordi jeg har, jeg har vendt mig til det, og jeg ved, hvad jeg skal sige hver gang. Altså, jeg, jeg har nu set alle reaktionerne nærmest nu. Det er at se, øh, når, man, når folk de kender en. Så jeg er vant til det, så siger, at det følger med. Det, det er ja. prisen. Det er prisen for, at jeg laver det, jeg laver. Fordi og hvis de mennesker, der kommer op og snakker med mig, de kommer op og snakker med mig, så tjener jeg ingen penge, og så kunne jeg ikke leve det der. Så det er på grund af dem jo. Præcis. Altså, det var, så det bliver man nødt øh, til øh, at... Ja, det, at, det, ja. det, det er sådan. Ja. Men Jeg kan i hvert fald huske, for mig, der tror jeg, det er 2019 på Samsø Festival, der er ivrig Samsø Festival øhm, og der er jeg derovre, og der er en af mine allerbedste kammerater, han er Benno, han er, vi, vi, samler sammen derovre, og det er nok der, hvor det sådan rigtig begynder at ræse af for Hayan Kars, tror jeg, fordi det er i hvert fald der, hvor det der selfie-hejs, der det opstår, og du ved ja. udmærket godt, hvad der sker, når folk lige har fået lidt bajer inden for Vesten, så bliver folk lidt mere løslukkende, det ved du også ja, udmærket ja. godt, ikke? Klart. Øhm, og der synes Benno, jeg kan bare huske, at han synes, det er sjovt. Du ved, han tager billeder, og du ved, og det, der, der siger vi, at får taget, hvor er tusind billeder. Det er billeder. Et eller andet, ikke? Og jeg synes, jeg, var, det er Jeg, jeg var meget ude af mm. Så, så, du ved, så, det er også, det er sgu meget hyggeligt. Så spurgte jeg ham, øh, fordi vi var så til smukfest i sommer, øh, så spurgte jeg ham ovenpå det, om det egentlig stadig var fedt. Så sagde han, øh, nej. <laughs> jeg laver ikke andet end at vente. Ja. Det tager en time at gå fra en ene bar til den næste bar det er overhovedet ikke sjovt mere. Mm. Og det skal man lytte til. Ja. Du ved, fordi, hvem er det, du går sammen med? Og jeg det, det er jo ikke, fordi at der er ingen, der skal stoppe med at komme hen og sige hej til mig, eller få taget selfies, Ej, eller nej. noget som helst, fordi det kan jeg, ja, det kan jeg godt lide, og det, det, det er fedt. Der, det der er var fedt. Bare, der var bare nogle ting, man bliver nødt til at vælge fra. Jo. Ja, det, ja det, nemlig, det, men, men så kan jeg i hvert fald bare komme til langt færre ting, og det jeg så også har lært, det er det, det faktisk Anders Breinholt, der øh, ja. har også blevet kammerater med, og, og han, han sagde, Niels, det er helt cool at sige, det passer helvede til lige nu, for jeg ham, der er gået, han er deroppe. Det må man godt sige. ja. ja. Men det kan du godt føle, det også er også lidt svært, fordi folk må heller ikke tænke, at det er sådan arrogant eller noget, men om, hvis vi stopper en anden en på vejen, så er det ikke sikkert, at det passer ham, vel? Nej. Altså en, der ikke er kendt. Ja, ja, øhm, Øh, du ved, nå hej, må jeg lige tale lidt med dig om øh, din Skoda Fabia? <laughs> øh nej, <laughs> øh, vil de fleste mennesker jo nok sige. Så det synes jeg, det har jeg skulle lære, men det må du have døjet med level 900. <laughs> ja, det var det var dengang jeg havde meget. Øh dengang mine følger var langt yngre, og jeg ja. appellerede til langt yngre, og så var det virkelig også med børn, der kommer til ens adresse, og, altså, og folk, der ja, Har du hemmelige adresser og sådan noget i ja, dag? Ja, det har jeg, men ja. altså folk, de fleste man kan finde min adresse på nettet alligevel, så jeg er sådan lidt ligeglad. ja, ja, nu, ja Men, nu, er, det problem, er, problem? men er det problem, er, men er der stadigvæk mange, der sådan kommer øh, kørende forbi? Så, eller? Ja, der er nogen, der kører på scooter forbi, og sådan noget, og ved, ja, ja. hvor jeg bor, og, og, og ved du jeg, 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 giver ingen reaktion på det overhovedet, Nå, fordi jeg gider jeg, jeg... ikke bruge tid på det. Uh, og mine naboer, de har også uh, været gode til at sige, Mark, nu er der en, der står og prøver at kigge ind i dit vindue, og yeah. så har de været ude og jage dem væk for mig, og så skriver jeg selvfølgelig tak. Og, yeah. uh, og der har jo endda været politiet, og endda den skole, uh, det sted, jeg bor, de har været ude og holde et, et foredrag uh, for eleverne og sagt, der bor altså en kendt i den her by, og, yeah. og I skal ikke gå forbi hans hus og begynde uh. at chikanere ham der, uh, fordi det får konsekvenser. det fik også, fik jeg at vide, fordi de børn der kom forbi min adresse, fordi jeg lavede en hel video om det. Ja. Æm, så fik de også konsekvenser for dem, og de blev faktisk, jeg har faktisk fået historie, at de blev mobbet i skolen. <laughs> nej, det var, jo ikke, det var ikke der var meningen. Nej. det var ikke det, der var meningen. var bare, at jeg gider at folk ud til min... Nej, fordi du hedder også Mark. <antibody> ja, jeg hedder også Mark, og jeg <ja>. <Berlin> tit så siger det der ord med, at min, min private adresse, det, det de <perder garbage> private hjem, det er altså ikke en zoologisk have, man kommer og når man har lyst til det. Nej. Íh, jeg kan også godt se, at vi bor jo også i et område, der minder om lidt, vi bor i Aarhus, ved Vielleicht... <więks>, lidt nyere på ikke? Ja. Og, og jeg kan sagtens sige, at der kommer også en knajt ned. Vi bor på en blind vej. Du ved, og så kører han op og ned lige på scooteren. Ja, ja. Og det er fint, bare kører ordentligt. Ja, ja. Så er jeg blevet helt glad. Ja, ja. Øhm, og og, øh, og, og det, det er heller ikke nogen problem. Jeg har, jeg har faktisk en sag, som jeg faktisk ikke har talt om offentligt. Den kan jeg godt prøve at nævne. Og den er en rigtig ubehagelig faktisk. Ja. Øhm, I den forstad, jeg bor i øh, uden for Aarhus, der øh, jeg blev jeg kontaktet i øh, et par dage siden på Messen. Der er der en kammerat, der skrev til mig fra byen, at. Og gør du, om jeg hører om den episode, der er været oppe i brusen. Som der af mig. Så jeg sagde, Nej, er, hvad, hvad? Det, der så er sket, det er, at der kom en ældre herre kørende op til brusen P-plads øh, onsdag middag, har jeg lyst til at sige. Og jeg ved ikke, hvordan den skal takle, det. Men, men det kan jeg så bruge her. Han ruller vinduet ned. Der er en del fra 6. klasse, der er oppe i brusen den her dag, fordi de vil dokumentere. Det er også pisse, de De er i hvert fald oppe på P-pladsen. Mm. Så ruller han vinduet ned så siger han til dem, du ved, I skal hjælpe mig med at finde Niels Becker. Han bor her i byen, han laver YouTube om uh, fede biler. Mm. Øhm, og de står sådan, du ved, og, så siger han, og det er det jo rigtig næst, det der, så siger han til Nina, dig, du er smuk, du skal sidde på forsædet siger til en sjældklasses Og hvor gammel var ham der? 50. Ej. Og om det, det er jo forfærdeligt. det, Ej, det er jo godt Ja, men nu kan ja. jeg bare, jeg ja. Jeg har valgt at vælge fra på min egen kanal, men nu, kan, nu, nu fyrer jeg den af her. Du, øh, det er en ja, fed historie, kom ja, med. Ja, og, øh, og, heldigvis, øh, så, så sker det, og han siger til dem, fordi I skal være mine GPS'er, fordi I har mobiltelefoner alle sammen. Og det har han ikke selv, eller hvad? Nej, men nu ved jeg godt, hvilken bil han kører i. Den er født ja. med navigation. Øh, men men, men jeg, det er jo heller ikke øh, umuligt. Jeg, jeg, har haft hemmelig adresse, men det skal vi forny en gang om året. Det tror jeg, glemt. Men det er også ligegyldigt. Det bør, vel, det bør være ligegyldigt. Ja, ja. Øh, men, men, så ender det i hvert fald med, at der er en voksen, der ligesom ser det derhen, og så går man ind og siger, der er ikke nogen fra cirkelæder, så skal man da ud og køre. Der er da sindssygt, man? Prøv lige tænke på oven på forfærdelige ja. sager, der lige har været, ja, mand, og ja, alt det målet. vil jeg slet ikke tænke på. Altså, nej, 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 det er jo fuldstændig forfærdeligt, det ja. hele. Og lige der, da jeg får den der besked om det, så tænker jeg, nu vil jeg gerne spole mit liv 4 fem år tilbage. Nu. Ja. ja. for det er ubehageligt, det der. Nu vil jeg gerne ikke være kendt. Ja. ja. Lige nu. Men han fandt dig ikke, ham der? Nej, øh, fordi øh, ham der, han, han åbenbart også påvirket på en eller anden måde, altså fuldt eller whatever. var. Øh, no. så han sætter sig ind i bilen og dytter af hende der, den voksne, der ligesom trækker ham væk og kører sin vej. Og så er du ikke, øh, han tror ikke op. Nej, men hun er taget billedet af, af ham og af, af bilen bil med nummerplade ja. og har politiet meldt det. Øh, og jeg ringer så til Christian Berlsen, øh, som jeg kalder, øh, han var også min kammerat, så jeg kalder ham bare for mediepanseren, ja. men ham som er også kendt for at fange på politisk kamera og så videre. Øh, ja. øh, øh, Altså, hvad skal jeg gøre? Ja. Så at du skal få hemmelig adresse. Fordi, <laughs> for du kan ikke stoppe det. Nej, man kan ikke, man kan ikke styre, hvad folk de har tænkt sig. Nej, nej nemlig. Men jeg synes, jeg synes bare, at det er så urimeligt, at, at folk... Øh, der er jo skøre mennesker over, eller det er jeg også helt med på, men, men, men at blande blandt ind, at mit navn øh, skal, skal være, enten skal være et afsat for, at han vil fire forskellige klasse. Gud forbyde det, det håber vi ikke. Det er jo det, der var. Men, men og, hvis, og hvis det er forbi, fordi han har fået sig en dejlig bil, som han gerne vil vise frem til mig, hvilket også er sygt overfor. Øh, men, men, man kan sige, jeg, ja, det er, vi, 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 alle, alle scenarier er forkerte. Ja, det det, det, det er forkert ja. lige meget hvad. Og det kan jeg i hvert fald mærke, at den, den satte sig sgu i mig. Altså det, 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 øh, det er svært ved at håndtere, for lad os nu bare sige, at han kunne finde min adresse, og det, det, det er jo ikke svært at finde min adresse. Og så kørte hjem, og lad os sige, at uh, Oscar på 10 år var alene hjemme, eller et eller andet, og står sådan en her pop, der, der vil tale med mig, og ja. det skal, na, na, det skal hold dig altså, fucking væk, mand. Ja, ja. øhm, og, og, øh, altså, for det handler jo ikke om, fordi jeg er sgu ikke bange for nogen. Nej. Det er jo ikke det, det handler om. Øh, men det handler, for jeg er Randers, ligesom dig, vi er ikke bange for nogen. Nej, lige præcis. Men det handler jo bare om, at også en familie, har et ansvar for og det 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 kan men man Det det burde man skulle da vide når man er 50 år gammel med med så meget man har været igennem i sit liv ja. og med med den forhåbentlig livserfaring man har som 50-årig. Så det der bare fucking over. Men, men det må være det, det kan jo benefit of the doubt så kan det jo være en der er psykisk syg som ikke selv kan gøre for det. Så det skal have noget hjælp. Ja, som skal have noget hjælp. Ikke? Ja, nemlig og det, Nå, det, fordi det man jeg kan også skal sige her, du ved, jeg fik til et en billede for overvågning, så ved, jeg godt ved du godt, hvordan han ser ud. Ja. Og det er helt oplagt, det er jo selvfølgelig, du vil sige, hvem fanden er den fucking psykopat, du ved, dit er ja. den, og du den, og så ved du godt, med vores community, så vil gå i 20 minutter, så var han lamme banker ikke? Altså, ja. ved, det, det vil gå hurtigt, fordi folk er sindssygt lojale, sindssygt ja. søde, men det vil jeg aldrig drømme om at gøre, Nej. aldrig nogensinde, for jeg ved ikke, hvad hans motiv er. Mm. Det ved jeg ikke noget om. Nej. Øhm, så det er slettet igen, øhm, ja. fordi Øh, og så, så sætter jeg selvfølgelig min lidt til, at politiet tjekker ham op og ser, om det er noget, du ved, så har også en sludder med ham. Øhm, øh, og, du har du fået, når det er politiet, der får en sludder med ham? Ja, okay, det gør ja. de. Ja. Det skal jeg jo ikke gøre. Nej, nej. Det er ikke noget, man jeg gør. Men det kan bare godt, men, så derfor er jeg bare lidt nysgerrig på, men, men øhm, det tænker jeg, det, det er jo fint ens for mig og dig, det er, ja. at, øh, at, at, at folk, jeg tror, vi håndterer meget ens. Gør vi ikke? Det lyder sådan. Det altså, du med. Tro. Jeg tror, at nu, nu er jeg jo endelig blevet, nu føler jeg, jeg ved at blive sådan rigtig voksen. Ikke? Ja. Øh, jeg føler 27 her om en måned, så, så jeg er ved, ved at være rimelig gammel. Øh, så jeg tror, at før i tiden, der påvirkede mig lidt mere, øh, også fordi jeg var ung, og jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle håndtere situationen. Nu er jeg vant til det. Yeah. Altså, nu, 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 nu er jeg vant til, hvis der er sådan noget, der sker, og hvordan jeg skal håndtere det. Øh, så, øh, så jeg tror, vi håndterer det ens nu. Ja, men, det tror jeg også. Men i starten, der påvirker det mig. Ja, men det kan jeg godt forstå, ja. og det, jeg har også været ekstrem påvirket i så det som ung, og det er jo også, da en omfang med Ole Kirkegaard, har jo engang sagt noget utroligt klogt, og det er, at livet, det leves for forlæns, men det skal forstås baglæns. Ja, øhm, det er meget og, godt quote, ja. <laughs> ja øh, men det er virkeligheden. Ja. Øhm, at, at vi er... Øh, vi lærer hele tiden, og og, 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 ønske, du hvis jeg kunne spole mit liv 20 år tilbage, du ved, så jeg, roligt. Oh, Ja. Det, det, tænker man tit. Sådan har jeg også, at... at så også efter mit, øh, uh, hvorfor gjorde jeg det ikke noget før? Men man kan ikke gøre noget ved det. Det, det er jo skal det. Nej, holdt. du kan ikke ændre fortiden. Du kan, du kan ændre i morgen. Du kan ændre i ja. din fremtid. Og det er det, du skal fokusere, du skal ja, fokusere nemlig. på. Ja, der var et andet quote. Uh, det ja. er, at uh, der, der, der kig du gennem forruden. Du kigger i heller ikke bil og kigger i bagspejlet, vel? Nej. Lige præcis. Og det er jo et meget mindre bagspejl. Forruden er meget større, fordi det er der fremtiden, den er. Præcis. Alt det lige bagud, det kan du ikke forandre. Gik fremad og ikke tilbage. Ja. Lige præcis. Det synes jeg, det er... Øh, det synes jeg, det er... Det er godt, du slutter af på, Niels. Ja, ikke også? Ja, det synes jeg. Vi har også noget langt omkring. Ja. Øh, men det, det er jo vi det, vi er... kan, du og jeg. Hvor langt vi... har vi fået sludret i dag? Vi har fået sludret i øh, næsten to timer. Jamen, er det ikke i start skud til at sige, øh, en ny podcast øh, ved dig, øh, så ligger vi hårdt ud. Kan man sige det? Næsten to det... timer også. Ja, det synes jeg. Jeg synes, det har været fantastisk hyggeligt at, det, at være her forbi. Det at har været en fornøjelse, at og ja. vi, kan jo, vi kan jo snakke i evighed. Jeg er sikker på, at vi kan jo snakke i to-tre øh, timer mere. Det, nemt. Være. Men øh, det kan være, der kommer et afsnit to. Det kan være. En skøn dag, hvis der er nogen derude, der synes, at det kunne være interessant. Det er jeg er helt sikker på, at folk synes, det er interessant. Fedt. Og så lige på falderæbet, Mark, så har jeg jo egentlig lovet dig, at vi skulle have i maj måned have været på Nøbo ja. Og det bliver vi nødt til at udskyde det bliver fordi, jeg også nødt til, jeg har ja, også øh, Du har fuldt program. Jeg har fuldt program med, at jeg skal skyde podcast. Men, men jeg, har en, jeg har en ambition ja. om, at vi, øh, vi skal gøre det i år, og det bliver altså over min død, at det skulle gå galt. Ja. Øh, men passer det dig, hvis det er september? Muligt, det tror jeg da. Fordi der, der er været godt ja. dernede, og der er ikke så meget kaos dernede, ja. og så skal du ud og køre racerbiler racebiler sammen med mig på Nøbering. Det er jeg klar for, Niels. Fedt. Det bliver fedt. Det er fandme så. Så øh, tak fordi du kom, Niels. Selv tak. Fornøjelse. Morgen.